pictures far away, but I'll stay. Velkommen til League Championship Danmark, folkens. Jeg er Baldøren, og jeg skal i aften kaste med ingen andre end en palledreng. Og vi er klar til forhåbentlig en rimelig skrabkamp mellem Box Vipers og Good Game eSport. Hvad siger du, Palle? Ja, det håber jeg da i hvert fald, vi kommer til at se. Jeg er lidt rundt på gulvet lige nu, men jeg tænker da i hvert fald godt, at vi kommer til at se to gode games. Det er godt nok et af de bedre hold med Good Game eSport, vi skal se mod Box Vipers. Og Box Vipers, de er i hvert fald ikke klaret sig for godt her for tiden. Det ser i hvert fald ikke så godt ud for dem i forhold til, hvordan resten af LCD-ligaen ligger. Nej, lad os lige riste de to hold op her engang. Altså på den ene side, der har vi, som du selv siger, Box Vipers, og de sidder jo på lige pt. 3 point. Det er 2 point mere end de nederste Surfing Gaming, og det betyder jo så, at de er i den her nedrykningszone for splittet. Til jer, der ikke ved det derude, så er de to nederste hold, der kommer i contention, hvor det nederste hold, de rykker direkte ud og bliver erstattet af det første hold i CSD. Og det andet hold skal spille en best of 5 mod det andet bedste hold i CSD, om hvem det er, der kommer til at få lov til at spille i LCD i næste sæson. Så Box Vipers, de skal ud og have, i hvert fald i deres optik, have hentet nogle point nu. Men hvad med modsætningen, Palle? Hvad har vi over på den anden side i Good Game eSport? Hvad kigger de på? Hvor står de henne? Hvad har vi for dem af? Ja, men i modsat side, der har vi i hvert fald et meget mere koordineret hold i Good Game eSport. Og det er i hvert fald, det er dem, som jeg vil tro, der kommer til at vinde i dag. Vi ser jo altså deres Good Game eSport, de ligger på fjerdepladsen lige nu, de har 7 points, så ja, de er i hvert fald statistisk set meget bedre end Box Vipers. De vil jo selvfølgelig gerne have lige secure, at de får lidt flere points, end de faktisk kan rykke op på forhåbentlig 3., 2., 1. pladsen. Det er jo altid målet, hvad de bedste. Og vi ser så også bare Copenhagen Flames, de har virkelig, virkelig haft nogle gode games. De har en fantastisk toplaner, så om det er realistisk at komme så højt op, det ved jeg ikke, men det er i hvert fald altid godt at få nogle flere points. Og det er ikke for mig, man skal ikke sige, det er nemme point, men Box Vipers er i hvert fald en af de games, de hellere vil spille, i forhold til at spille mod Copenhagen Flames. Det vil man jo gå ud fra. Nu ved jeg personligt, at Box Vipers, jeg ved ikke, om det er den her weekend eller forrige weekend, så har de været afsted på en bootcamp, hvor det er, de ligesom har fået rystet holdet sammen, hvor det er, de har fået spillet sig ind med Leffen her engang, som kommer til at være den startende toplaner for Box Vipers i dag. Han er rent faktisk toplaner, det er Eloguden jo ikke, så Eloguden han har ligesom været i en disadvantage. Det er først sjovt, så mange supports vi har set i toplane i den her sæson. Fiddle fra Good Game eSport har også været deroppe i den lane, og til sådan med lidt mixed succes, vil jeg sige. Men apropos toplaners, Good Game eSport, de kommer også ind med en ny toplaner i dag. Og det betyder jo, at det er Saltsilen, eller den danske Dyrus, som han hedder nu, veteran i LCD, han kommer ind og så skal spille for resten af splittet med Good Game eSport, og så må vi se, hvad det er, han kan komme til at byde ind med. Lige pt. Der ligger han Diamond 5, så det selvsiden er måske ikke den allerskrabeste at finde, men jeg glæder mig til at se, hvordan Leffen efter hans i dag anden kamp, og så den danske Darius første kamp kommer til at spille op mod hinanden, og hvordan det kommer til at se ud i den toplane der. Altså man kan i hvert fald sige, Leffens champion pool er sådan lidt skør næsten, fordi han spiller de her anderledes champions op i top. Altså hvis man bare ser på den rent statistisk, han mest spillet, det er jo Trundle, Malphite og Renekton. Trundle top, den ser man ikke så tit. Malphite top kan sjældent gang lige poppe ind i LCK. Renekton er heller ikke noget, vi ser så tit, så vi må se, om de har tænkt sig at bruge den her lidt underledes, jeg kan ikke tale i dag. Den her lidt anderledes champion pool, eller om de faktisk vil begynde at bruge noget meta. Det kunne for eksempel være, at de vil spille poppe i top lane forholdsvis simpelt champion som Leffen har spillet virkelig meget her på det seneste, så om vi så begynder at bare op tilbage til nogle rigtig sådan normale metapicks, så de faktisk vil bruge sådan noget lidt anderledes op i top, det synes jeg i hvert fald, der kunne være lidt spændende at se efter.
Det skal blive spændende at se, hvad for nogle picks de kommer til at køre med. Jeg ved, Renekton han har fået et lille buff nu med den nye patch as well. Sejren er nok, at de champions, han har spillet mest leften, den mest meta efter de standarder, som vi har set på de sidste i hvert fald. Og som du selv siger, Poppy er blevet grindet en hel del. Og det har nok noget at gøre med den bootcamp, de har kørt nu. Ikke? De har fået kørt leften ind på holdet, går jeg ud fra Box Vipers. De har nok fået, hvad skal man sige, drillet en masse ting. Valentin har nok været over dem som en hø i løbet af den weekend, deres coach her og har kørt på, så det er, at de kan få lidt bedre makro kørt ind for Box Vipers. Og Box Vipers, altså traditionelt set, da de hed Roligan før, har altid været med i top 2 i sidste ende, når det var, at vi har kørt færdig med splittet. Så det kan være, at det her det er turning point for dem, og hvis det er, at de får turnet nu her i uge 5, så kan de jo faktisk godt komme til at spille med om at komme op i den her playoff spot. Hobro, de lige kom op på 7 point. Good Game eSport, de ligger på 7 point. Hvis Box Vipers, de tager en 2-0 i dag, bum bum, så er det et wide open field, vi sidder med her i LCD til playoffs. I hvert fald den sidste og fjerde playoff login ser mere åben ud for alle de hold, der er. Så det gør det i hvert fald. Og apropos champion pick, så synes jeg også, at det værd at tale om, det er Alex Gu, fordi hvis der er en, der har et anderledes champion pool, som ikke er meta pick, så er det i hvert fald Alex. Det er altså Assassin's View, det sidste han har så spillet i næsten alle Box Vipers kamp. Så det kunne være spændende, ser vi så, at der kommer et Assassin's pick, men nu ser jeg, at der er en, der hedder Snot Ape. Er det så en anden midtlænder, de har fået sig? Nej. Det er jo sådan med de danske spillere engang, at de har ikke rigtig fastlåst deres identitet. Det er ikke rodfast eller noget svensk. De skal gerne skifte navn, som de skifter underbukser. Og i Alex' tilfælde, jamen, så er det er ganske tit. Så han hedder Snot Ape nu. Og det skal vi kalde ham, så der er lidt mere lyd over ham i aften. mens vi skæver os her en gang, så kommer der nogle bands ind, og som du selv snakker, nogle af de her assassin picks, de bliver faktisk bandet specifikt med respekt for snotteraben over på Box Vipers. På Box Vipers side. Og det betyder så, at der er enorm respekt for midlanderen for Box Vipers, trods alt. Et nyt pick, som vi også ser, der bliver contestet rigtig meget lige for tiden, efter det blev picket i LCK Finals, det er Urgot. Et eller andet sted er den champion skidegod, fordi at han kan flexpicke, så han kan smide til toplane, han kan smide til midlane, og jeg ved, Box Vipers, de har i hvert fald prøvet med Leffen op i toplane og spille noget Urgot, det kan man se på hans match history. Det må de jo så også have gjort for Good Game eSport, ellers kan jeg ikke se, hvorfor de skulle bande ham her engang. Jeg prøver lige at lure, hvem det er, der skulle. Ja, men det er Salt, der også har spillet rigtig, rigtig meget Urgot op i toplane. Og måske ikke, eller måske har priskorne også ligesom leget lidt med det, ikke hvad de kan se på hans champ. Umiddelbart synes jeg i hvert fald også, LeBlanc-bandet er rigtig godt, fordi LeBlanc er selv en assassin. Alle kan godt lide assassins, og LeBlanc er altså også meta lige nu. Den kan skade virkelig meget, og så er Katarina-bandet også bare sådan næste respektband. Så ser vi ligefrem Tristana first pick. Det havde jeg ikke ligefrem regnet med, når f.eks. Braum eller Varus er åben. Nej, det er også et spøjs pick, men det de fik til at fungere sidste gang Good Game eSport, de spillede faktisk grund til, at de tog sig, eller ikke kun grund til, at de tog sejren med Copenhagen Flames, det virkede til, at de bare pressede på med den her Tristana, og kørte med at rotere rundt efter turrets, og få dem nakket ned rigtig hurtigt, så de kunne snowball på turrets, i stedet for at kigge på kills, og det der fungerede for dem var faktisk at smide Tristana sammen med en Janna, så det ligesom er, at der er lidt leeway til at lave nogle skodplays, hvis det var, at der skulle være, der room for error, og ja, i det tilfælde, så når der, hun kommer på tæt på turden, så får hun bare det her shield her, så ja, skyder hun jo et eller andet sted bare dem i stykker med det samme. Og på den anden side, til gengæld, så får vi picket en Camille. Det er jo også igen en af de her flex picks, som kan gå jungle, det kan også godt gå top. Men lurer mig om ikke, at det er picket til junglen her engang. Det tror jeg simpelthen bare, det er. Altså jeg vil sige, det er næsten, de counterpicker næsten lidt til selv for Box Vipers, fordi Tristana er faktisk et klassisk ADC mod Camille, fordi Camille kan hoppe ind og sige, ah, jeg fanger dig med mit ulti, og Tristana kan bare sige nope, og ulti Camille ud. Og når Camille selv ryger ud af hendes eget ulti, så er der ikke længere nogen, der bliver spærret inde i det her ulti, så det er måske lidt underligt, de vælger at tage det her pick, men hvis de bare er meget confident på, at Pathology han kan få nogle gode ganks af i early game, så kan det selvfølgelig altid betale sig tilbage. Det er simpelthen lige frem, Evelyn, det kan jeg godt lide det her. Rigtig lækkert faktisk at se Evelyn komme ind her engang. Det er vist en C-boy special. Det er noget, han gør så meget i. Ellers har vi ikke rigtig set Evelyn røre sig særlig meget på sig i LCD. Der var noget med, at hun havde en rigtig, rigtig dårlig winrate i LCD. Nej, på LCS. Og derfor så har folk ligesom holdt sig fra hende. Og den holdt ligesom stik i, jeg kan ikke huske, om det var 3. 4. plads kamp, men de pickede ind, eller hvad der skete. Men hun fik i hvert fald ikke lov til at vinde, så vidt jeg kan huske. Så det bliver spændende at se, om C-boy han kan gøre noget anderledes med hende.
Imens så kommer vi ligesom til anden pick, Banface, der er logget nogle tanks ind i Cho'Gath og Alistar, så der bliver ligesom secured nogle engage-muligheder for de to hold. Udover Evelynn, så er det egentlig en ganske standard draft, vi er ude i, og der er ikke nogen hold, der går efter Rakan. Hvordan kan det være? Ja, men altså for eksempel, når man tager Tristana, så behøver man ikke rigtig en Rakan, så vil man faktisk gerne bare have en frontline og sørge for, at hun bliver holdt ledet, eller man kunne også gøre sådan lidt noget anderledes. Nu har jeg jo taget Janna og sørge for, at man slet ikke får nakket hende. Altså, Rakan kunne være en mulighed nu, fordi nu har de faktisk selv bandet Morgana fra Box Vipers. Det vil også sige, det er et ret godt band fra dem, men jeg ved ikke helt tro, om i hvert fald, at det vil ikke rigtig give nogen mening at tage Rakan på GG. Og nu har vi så set Alistar, der blev logget ind på Box Vipers. Alistar er sådan en rigtig klassisk pick sammen med Tristana. Så siger de, du kan ikke få nogen frontline, fordi vi tager både Alistar, og så banner vi Braum væk. Det synes jeg faktisk, det er rimelig intelligent gjort, fordi de sørger for, at Tristanas frontline måske bliver lidt mindre. Nu har hun selvfølgelig også Cho'Gath, så det er altid godt, men generelt så vil jeg bare have, at Tristana hurtigt kommer ud af lane. Bare begynder at slå de her towers ned, så er der bare en support, der kan sørge for, at hun ikke dør. Jamen, det kan jeg selvfølgelig godt se logikken i. Traditionelt har Rakan bare været så stærk, at det har været first pick worthy rigtig, rigtig mange gange. Men det er ligesom om, at han har røget lidt længere ned i systemet i forhold til, hvad det er, man går efter som first pick. Og Akali, efter hendes nerf, virker måske ikke så interessant at komme og spille efter længere heller. Hun er heller ikke gået igennem. På Box Vipers siden, der spiller de bare efter den klassiske standard over noget på top lane. Bare tank mod tank. Det bliver en rigtig thrilling lane to follow, probably. Så det top lane match, vi snakker om, der skulle være spændende at se, hvem der kommer out on top på. Jamen, det bliver ikke det vanvittige. Og samtidig igen, jamen, så får vi endnu en af de her mere... Hvor fanden? Gragas support? Okay. Ja, det, altså jeg kan godt forstå ideen i det, fordi det er sådan en Alistar Braum i situation. Den har tanken, den har CC til at holde sig sand af liv. Det kunne godt blive interessant, men jeg synes, det er også meget vigtigt at sige, at alle kan have sig counterpicket i midt nu. Kork. Det er meget interessant, det her. ja. Så Good Game eSport i den her Champions League, de har simpelthen valgt at kun at tage sådan to, hvad skal man sige, standard picks, i hvert fald i forhold til, hvor de bliver sat hen. Vi har set Gragas support en lille smule, så to be fair, det er jo normalt nok. Corki har man ikke set i lang tid. Det kan være, han røget op i value nu, hvor de her assassins, de er blevet nerfed lidt, og så prioriterer man bare at få det her solid wave clear og roam potential, og bum. Så kommer Carly. Yes. Altså, der er jo altid den her meme, men når det er World, så er Corki god. Og nu er jeg pludselig lidt derop, så det er Corki-tid. Det er Corki-buffen, lige før Worlds, every single time. Og det er også, altså, Corki har en rigtig god værktøj. Han kommer med det her wave clear, som man bare easily kan spille omkring i midlane. Altså, du sørger bare for at sætte dig selv op, enten for priority, og så bruge din package til at komme ud i sidelane, og ellers så holder du bare stille og roligt. Spørgsmålet er så bare om, at han ikke er måske lidt for squishy i forhold til det gapflow, så Akali kan komme med. Ja, altså, det kan godt være, at Corki godt kan skynde sig væk med sit W, men Akali, hun har så, hvis hun rammer E3 gap closers. Det kan i hvert fald godt blive festlig midtlane, vi kommer til at se, hvis Alec, snot af dem, han får så nogle gode engages. Men også meget, meget værd at snakke om, det er Kai'Sa Alistar botlane. Det kan altså være virkelig, virkelig, virkelig stærk botlane. Vi har også Tristana, Gragas. Jeg ved ikke helt, hvordan Gragas support fungerer. Jeg ved, de spiller lidt i LCK en gang imellem. Det har de en anden fetish for, synes jeg, nogle gange man ser, men... Jamen, hvis vi bare tager og kigger kollektivt på de to comps og hvad deres win conditions er, hvis vi prøver at riste dem op, så kan jeg tage at starte med Good Game eSports komposition her engang, og så kigger vi lige lidt på den. Altså, umiddelbart, så kan de spille både 4-1, og de kan spille 1-3-1. Altså, Corkin har altid muligheden for at blive smidt ud i en side lane, men du kan også bare spille efter at køre noget siege for Corkin to stand til at være wave clear bots, mens du kigger på måske nogle engages med Gragas, Evelynn, og så Cho'Gath, han kommer ind fra siden af. Men ellers så kan du bare blive ved med at pushe frem, at du burde gerne have det mere waveclear i forhold til, hvad de har over på Box Vipers side, så hele tiden vil de jo kigge på måske at spille den her 4-1. Og hvis det er, at de er kommet over fra Box Vipers side, som måske kigger lidt mere på at spille en 1-3-1-kamp med Akali i sidelane, så kan de gå ud fra match med Corki derude, så de har noget fleksibilitet til at spille efter. Men umiddelbart så tror jeg, at de sætter op for de her to carries her engang, og så sørger for at få Tristana kørt rundt på mappet med nogle gode rotations, og så kigge efter de her turrets igen. Og hvis der skulle være problemer, jamen så kan de altid bare vælge at disengage med Gragas. Evelynn har også naturligt disengage, og det samme med Corki. Altså de kan alle sammen jump ind og ud alle champions her engang, så der er masser af fleksibilitet fra
fra deres komposition, synes jeg, i forhold til, hvad de kan gøre og hvad de ikke kan gøre. Men hvad siger du til Box Vipers over på den anden side? Hvad skal de gøre for at vinde det her game? Ja, de skal næsten det, som Box Vipers tit vælger at gøre. De skal få en god skirmish, god teamfight, og sørge for at... Jeg kan ikke få mig selv til at sige det her, men sørge for at snotte af dem, at han kan få en god flank. Sørge for, at den her Akali simpelthen kan winde one shot. Det er C-boy priskornet af 20, så kommer selvfølgelig an på, hvem har kædelsene. Højt sandsynligt nok af 20, eller priskornet, men altså sørg for, at snotte af dem kan komme ind, få nogle gode engages. Og så meget vigtigt er, at Patholia og Leffen, de får også en godt ornhorn, eller en god bare Camille hookshot, og så et ultimate på et eller andet, de har brug for. Det vigtige er bare, at de får de her hurtige engages ind og ud hurtigt. Så det her, det kan de så vælge at gøre på mange måder. De kan for eksempel have en 4-1 med Akali, sideline og så resten sammen. De kan også godt, for eksempel hvis Patholia kommer foran, køre en 1-3-1. Problemet er bare, at de skal altid være klar til at kunne flank. Så det kræver altid at snotte af dem, og Patholia, de er sådan i nærheden for, at der kan komme en hurtig flank. Fordi hvis at GG de vælger at pushe som 5 sammen, så kan det blive rigtig, rigtig, rigtig svært for Box Vipers at gøre noget ved det, fordi de har ikke særlig meget wave clear. Akali skal helt frem for at kunne gøre noget som helst med nogle creeps, og når hun går helt frem, så kan der komme en Gragas Cask, der kan komme Jogath Rupture. Så de vil gerne hurtigt engage, så snart de ser GG, og sørge for, at der ikke kan blive taget towers ned. Fordi hvis at Jogath ser tower, og der er en fin wave til det, så ryger der hurtigt tower væk. Hvis de kommer til at kæmpe om at få priority, ja, så kan jeg godt se. Så er der ikke meget at gøre fra Box Vipers side af. Så de skal spille efter at komme solidt ud i midgame, ja, helt sikkert. Og så kigge efter de her flanks med Akali og Camille. Og jeg tror på, at de kommer til at satse på at spille efter 1-3-1. Prøv at satse på at komme der og enable deres hard carry i snotaben der engang. Få ham ud på sideline med Akali. Camille, hun er rigtig god til at komme ud og fange folk i sideline. Altså, det er ikke helt nocturne, vel, men hun kan lave det her grappling hook ballade, eller hook shot, eller hvad fanden det er, det nu hedder. Og så komme ud, og så hurtigt gap close på modstanderen ude i sideline. Orn, ikke så meget der. Orn ind i Cho'Gath. Jeg tror ikke rigtig, man kan få lov til at slå ham ihjel, når det kommer ud i længere ud i gamet. Men der er muligheder for at tage teamfights på begge hold. Den ene komp har bare mere wave clear til ligesom at være lidt mere tålmodig, og det tror jeg, vi kommer til at se fra Good Game eSports. Så jeg vil helt sikkert også sige, at Box Vipers, de ligger med presset engang. Vi så faktisk også i... Men hvad? Jeg vil bare lige komme til det allervigtigste her engang. Vi skal have gættet på, hvem det er, der får first blood i det her game her, Kalle. Altså, jeg vil lægge den over på dig først, så får du lov til at være first pick i det her tilfælde. Okay. Hvem kommer til at slippe afsted med det? Altså, specifik spiller? Ja. Okay. Det skal være lidt specifikt. Det er ikke bare hold, det er en 50-50. Okay. Snot af dem. Ja, der sker altid landskøret i midtlæn, når han spiller. Ja, det er jo egentlig rigtigt nok. Og Akali er jo også et af de picks, som man bare måske lige... Ja. Det går stærkt for hende. Så skal jeg jo, by definition, selvfølgelig vælge noget andet end noget af dem her gang. Det er klart, jeg kan ikke vælge det samme som mig. Et eller andet sted, så tror jeg sgu, at det første kill, det kommer sgu nok på C-Boy. C-Boy, han får det første kill på den her Evelyn her gang. Jeg er rigtig excited på at se, hvordan han kommer til at få det til at fungere. Også når vi kigger faktisk på de to junglers. Evelyn er jo ikke særlig stærk early game, sådan som jeg forstår det vel, at altså, Camilla er nødvendig selv ikke den stærkeste early game, når man matcher imod hinanden som junglers, men jeg går ud fra, hun er stærkere mod Evelyn også, fordi hun får sit magic shield der engang, så hvis Bartholdi han spiller den her rigtigt, og de får noget priority fra Box Vipers side, så tror jeg på, at han kommer til at kigge efter en masse early invades, og rightfully so, jeg synes han skal lægge noget pres på, jeg synes han skal presse den her Evelyn, når han har en natural counter i hans kill. Til det. Jeg ved sgu ikke, det. It's the classic. Du skal bare vente til den kommer ud i login, så trykker du reconnect. Jamen, men min client der går ind på den normale client. What? Ah! Okay, lad os lige se her engang, så prøver vi lige at fikse det. Hvis er du venner med nogle spillere engang? Nej, det er jeg ikke. Okay. Rito Games, det er bare et indie firma. Jeg ved godt, vi må ikke diste dem. Så du kan slet ikke komme ind, er det det, du siger? Ja, det er det faktisk, det jeg siger. Ved du hvad, Kalle? Så synes jeg bare, du skal tage en pause. Så Karas, der er sgu bare det her første game solo en gang, så kan du lige få lov til at get settled in. Jeg gider ikke til at køre restart på det her ballade her engang. Vi kører sgu bare på. Kan vi ikke sige det? Oh my god. Min spectate, det lukkede, der stod, the game will now exit. Og så gik den bare ud og ind. Med klein.
ja, det er jo, det er jo en lille smule op i bakke, kan alle der engang. Masser. Fuck mig. Åh, oh, undskyld, det må jeg ikke sige. Nej, ingen, det, ingen, det går nok. Det går nok. Vi er lidt PG her, eller vi undgår lidt PG her i starten her. Det gør ikke nogen smags ting. Kalle, jeg kigger bare på det her en gang, og hvis det er, så kan du prøve at add Bill Doran på gameplan, så kan du se, om du kan blive spektator på det, jeg sidder og spektator på. Og hvis ikke, jamen, så kigger vi bare på at køre det her game igennem, mens jeg solokaster den her. Vi er i hvert fald loaded up on the rift, jeg ved ikke, om I kan se det nu. Vi skal jo gerne altid lige have en reconnect igennem, på grund af den klassiske client-bug, der smider os af hver eneste gang. Og jeg kan se, I er også kommet ind på klienten her, folk, så I kan sidde og følge med. Ja, lige pt, så sker der ikke det vilde, der er blevet awardet inde i Blue Side for, hvad hedder det, Box Vipers, de er awardet på Good Game Esports Blue Side. Så de prøver ligesom at få tracking på den her Evelyn med det samme, og Bart Holdi, han får lov til at starte på hans red. Det samme gør Seaboy. Alrighty. Jeg tror faktisk, det her det er det første game, hvor vi kommer ind før det første minut er gået, så det er jo imponerende nok. Det betyder, at Riot har fået improved lidt, mens vi lige får lov til at kigge på de to junglers, de får noget hjælp i deres respektive sider. Og så kommer vi ellers lige stille i gang. Red Buff over til Bart Holdi, lidt langsommere over til Seaboy, og så rykker de ellers videre til deres camps. Bart Holdi, han ser ud til at path over mod hans blå side, så det kan være, at han returner den og så går efter at ganke topside early, eller måske kigge på midlane der engang, hvor Seaboy, han tager den mere traditionelle, han tager bare first camp he sees, he kills. Lidt smule trade med bombs her nede i bunden, men ikke det vilde. Det bliver spændende at se efter faktisk, om Kaiser, hun ja, et eller andet sted er stadigvæk relevant efter alle de her nerds engang. Jeg ved ikke, om jeg i chatten I har nogen fornemmelse af, hvor stærk Kaiser er lige pt. Og hvis Drake han sidder derude, så er jeg sikker på, at han kan komme med en kommentar på det. Det er nærmest det eneste, han spiller efterhånden, så... You know, make it clear whether or not she's still viable. Der bliver pushet ind for Echoes 1 og Box Vipers lige pt. De får lane priority i starten, og naturally so, når de spiller mod Tristana. Hun er jo ganske vist ikke så vildt god, før da hun rammer hendes tredje item, som man plejer at sige. Ellers stille og roligt. Seaboy, han kigger faktisk på counter-jungle, han går op på Raps camp en gang, men måske at han kommer til at blive fanget lidt i klemme her. De bliver i hvert fald penget ud på Seaboy nu. Der bliver pinget, at Akali er væk fra, eller Snotab er væk fra midlane. Og så løber Seaboy altså det samme. Han når for campen faktisk, og Bart Holdi, han ved godt, at der er en eller anden, der går og lurer ind i hans jungle. Oh, og så kommer der en gage herinde fra Bart Holdi. Han flyver ind i hovedet på Seaboy. Seaboy, jeg ved ikke, om han kan komme ud af den her. Stadigvæk flash, men... Det burner han ikke. Den går direkte over til Bart Holdi, og så var der ikke nogen af mig og Kalle, der fik lov til at få ret i forhold til, hvem der fik det her first blood. Vil skip. Vi har allerede det første kill på banen efter 3 minutter, og det blev på den her kamel med hendes counter ind i Evelyn. Han har ikke fået nok, Bart Holdi. Han kigger op mod toplane. Danske Darius, det kan være, at han lige får en fin velkomst tilbage i LCD her engang. Flasher ud. Jeg tror ikke, han kommer til at dø, men det er en summoner down for den kære Cho'Gath i toplane. Så... Ja, god start for Box Vipers faktisk. Rigtig meget pres. Det virker til, at de får reageret rigtig positivt på, hvad det er, de kommer med fra Good Game Esport. Og det kan godt være, at det er lidt disrespectful, det de har haft gang i. Også med den information, de egentlig får fra Seaboy. Lidt tidligt at invade med en Evelyn, selvom han så trods alt er kommet foran i farm på hans modstander, som har brugt lidt mere tid på at gank. Så gold leadet er kun 200 guld til fordel for Box Vipers. Men og jeg skal også have ret. Jeg kan lige sige, at jeg kommer altså ikke til at spektere det game, for jeg kan ikke join noget som helst. Ja, i orden, Kalle. Jeg kører bare videre på den her første game. Så kan du bare sit back, relax, enjoy a drink, a beer, something like that. I'll certainly envy you for that. Og så tager vi den bare i runde 2 her engang. Må ikke det gå ud i en best of 3 as well? Det gør det sgu nok. Hvis vi kender LCD ret, så er der 10.000 kills i hver game. Og, det er dejligt ukoordineret nogle gange, så det kan sagtens ind i hele game 3. Det er jo det gode ved den struktur, der ellers efterhånden er kommet ind på den danske scene. Det er stadigvæk kills, der bliver fortalt. Der kommer den gage hernede. Der kommer et stun knock-up fra Fred på hans alle start. Er den nede på 20 og flash ind fra Echoes 1. Det betyder, at Kaiser, hun kommer altså også foran på den her Tristana. Og scalingen, den begynder lige pludselig at se en smule svær ud for de kære gutter fra Good Game Esport. 2-0 til Box Vipers. Good luck, my friend. Yes, thank you, Kalle. I appreciate it. Det var ligesom Dora dengang, han sad og castede alene på OGN. It can be done, my friend. It can be done. It can be done. Så vil jeg finde mig noget at spise og komme stærkt tilbage til game 2.
Sådan der. That's the attitude, man. Okay. Til jer, der sidder derude, så er det jo solocast, der kommer til at køre nu, så det er kun min stemme. Og hvis I ikke kan klare den, I'm sorry. There ain't gonna be no other for the first game. Der kommer lidt trace frem og tilbage, men der sker jo i bund og grund ikke en skid i toplane. Prøv at se, hvor lidt HP vi faktisk mister. Orn versus Cho'Gath, classical mountain matchup, immovable object versus an unstoppable force. Lige så stille er der kommet en smule vision ned. Box Vipers er de eneste, der sidder på et pink ward på mappet. De er nede mod botside, altså botside river. Det kunne måske indikere, at det er der, de kommer til at fokusere deres pressure. De har tower dive potential med alle starten i botlane. Og den første drag er det værd at nævne, er en infernal break. Så der kommer helt sikkert til at være noget priority dernede. Spørgsmålet er om Good Game eSport, de overhovedet kan komme til at spille med omkring den del af mappet. Visdom faktisk ned for at clear en pink ward, men han får faktisk bare lov til at placere hans egen, og så bliver den prompte klidet tilbage af konen from, junglekonen, I guess, i det her tilfælde. Han stod i hvert fald klar. Han var opmærksom på det, og skide godt spillet af Fred. Rigtig god present. Ja, i mellemtiden, nede i botlane, der har Tristana fået indhentet på farm. Arshu er kommet godt efter det. Men i forhold til item, så er der rimelig meget en discrepancy her. Nu bliver der kørt lidt bombs, satchel charges på. Selve turret der engang, men ikke noget, der sker det vilde af, får ikke særlig mange skud på. Men der er et BF sort over på Kaiser, skulle jeg til at sige. Det er også en indikator på, at hun kommer til at ikke at køre efter det her, hvad hedder, Rageblade build. I stedet for, så kører hun nok efter den der nye Razors ballade ting, som jeg aldrig kan huske, hvad hedder. Og jeg ved ikke, om det har noget at gøre med hendes nerf der engang, men det kan jo selvfølgelig være, at vi lige kan kigge ud i chatten, at Drake han måske har svaret på den. Pink Wards bliver klædet lidt frem og tilbage. Box Vipers igen stadigvæk. De har en rigtig fin linje af kontrol tværs ned igennem River. Det er to Pink Wards dernede, så det er ikke fordi, at Pink Wardsene er helt vildt op at ringe fra de to hold. Men Good Game eSport, de forsøger næsten forgæves, men får de deres første Pink Ward ned i deres tri-push hernede mod botside. Og den får altså lov til at blive lidt endnu. Jeg synes også, det er rigtigt, at de faktisk vælger at ligesom at Nu er vi bagud, ikke også? Der står 0-2, vi er bagud 500 guld. Det er os, der skal sætte de defensive pink wards, og se efter, om vi ikke bare kan komme til at conteste en gang, hvis det er, at de kigger på og forser den her Drake. Der var faktisk noget damage ned på Leffen her engang oppe i top lane. Mærkbar damage. Han går næsten ned på 60% der engang, og det er også et matchup, Cho'Gath, han kommer til at vinde senere hen, umiddelbart. Jeg er ikke så sikker på, hvem der er stærkest i starten, men Orn, han plejer jo gerne at have et rimeligt godt løb. Bart Holdi, han kommer flashen ind her i gang, lige ind med grappling hook. Priskorn, han ryger ned. Og så kommer Snotabel lige ind i hovedet på Seaboy. Må ikke det? Nej, okay, han vælger bare at tage retræten her engang. Jeg tror ikke, han havde flere cooldowns på hans ulti. Der står den sgu 3-0. Det er Box Vipers. Crazy shizzle, people. Det er jo ikke ligefrem dem, vi havde spået til at skulle være dem, der kommer foran her engang, men indtil videre, så er bootcampen jo... Ja, det har jo... Det har gjort nogle positive ting på udviklingen af Box Vipers, i hvert fald hvis det her det er nogle indikatorer. Vi er ikke kommet ud i midgame endnu, vi er ikke begyndt at køre omkring de her rotations, som Good Game eSport viste sig at være rigtig skrappe til mod Copenhagen Flames. Copenhagen Flames i den kamp, i den første kamp, de spillede der, var jo rigtig meget foran på kills, men det gjorde slet ikke noget, fordi at Good Game eSport, de prøvede til at bare at out-macro dem i det game der engang. Så det er imponerende nok. T-Boy sniger lidt rundt i River for, hvad han kan få, og det betyder, at han faktisk får kill. De har fået kill de to pink wards, som de havde fra Box Vipers side, og så begynder Vision Control at gå over i Good Game eSports for før. Det burde den jo egentlig ikke, men selvfølgelig er der kommet et reset ind her fra deres botlane, og faktisk så rotater Priskorn ned i botlane. De kigger allerede på at få kørt de her turrets ned, og de gør det samme igen. De fokuserer på det her med at få Arthus Tristana direkte ind på de turrets. De går efter at få det her first turret i det Tristana hun kaster. Hvis hun bare får lov til at få lidt på de her turrets, jamen, så går der en god chunk af hver evig eneste gang. Skidesmart, og igen, rigtig smart brug af faktisk det wave clear priority på Priskorns. Der kommer faktisk en shuriken af en gang fra Akali. Snotaben, han ved, han er lige pludselig i 2v1. Ikke så godt, han bliver charmed her engang, der kommer teleport ind. Snotaben, jeg ved ikke, han bliver nødt til at flash ud, sådan om det teleport bliver cancelled. Jeg ved ikke, om det er fordi, at den danske Dyrus, han får interrupted Leffen der engang. Ikke særlig holdbart, og nu ser det lige pludselig farligt. Han bliver også faktisk nødt til at flash ud fra Leffen her engang. Ej, Seaboy, han flyver ind. Nummer! Okay. Der sker en masse ting på mappet her engang, det går lige lidt crazy shizzle i den, og det betyder så, at Seaboy han faktisk får hans første kill. Rigtig fancy footwork fra det her, nu skal vi se, der er last caress. Han kysser lige en sidste gang, før det er, at
at Snotdag får lov til at dø, og så kommer de altså på bordet fra Good Game eSports side af. 300 guld til fordel for Box Vipers på nuværende. Hvis vi kigger lidt på botlane her engang, så er Kaiser kommet tilbage til et reset, der ikke er så ideelt. Jeg ved ikke, om de lurer, for der sidder de faktisk lige glade for Good Game eSports side af. De skal bare ind og have skudt nogle satchel charges af og progget dem på det her turret her engang. Fred han kommer ind, og så bruger hans combo. Men ikke noget, der gør enten, at vi får nogle flere chunks på det her botlane turret, og det er cirka på 25% HP lige nu, så der skal ske noget proaktivt fra Box Vipers af, synes jeg. De skal ligesom til at vågne op, de skal have Bart Holdi i spil. Han har ikke fået farmet særlig godt med, han har fået kørt nogle ganks af, men hvis det kun er kills og kill pressure, de spiller efter ham, så skal der sgu gang i den, fordi Sivor han virker til at have det the upper hand, når det kommer til at passe de her jungle camps og få mest ud af det der engang. Han har cirka 30 farm over her, bare hold det, det vil sige, at han faktisk er cirka 500 guld foran, på trods af, at han er død en gang. Så, ganske udmærket arbejde, Sivor. Indtil videre stadigvæk vision control på Box Vipers nede i botlane. De prioriterer stadigvæk at få vision omkring den her Infernal Break. Good Game eSport til gengæld, de har en pengeord på hver side battle. Så ikke noget, der giver den største dynamiske overblik. Her der kommer et hop ind fra Chu, der kommer Flash, Barrel direkte om, der kommer der en combo ind fra Fred på hans Alistar. Så flyver han tilbage, teleport ind fra bag, to teleports ind, og så ryger Bart Holdi ned. Fred han er not long for this world, looks like he's going down, det gør han. Og så er det 2 kills over til Good Game eSport, they are turning up the tempo on this one. Okay, 3-3 lige pludselig. 1000 guld til fordel for Good Game eSport, og lurer mig om ikke, at det er det første turret, der går ned. Faktisk så vælger Artu at recall her engang, men okay, det er selvfølgelig fordi Seaboy og den danske Darius, de helt sikkert kan få det her turret ned. Det havde han jo gjort dem den tjeneste ved at ligesom få skudt på i starten, og det betyder, at de hurtigt får lavet det her lane swap, som de også gjorde mod Copenhagen Flames. Så til jer, der sidder og er modstander af Good Game eSport, hold øje med, hvordan de bruger deres sustainer lige nu. Det er det her, de går efter hver evig eneste gang. Det gør ikke så meget, at du falder bagud. Det er det her first blood, eller first brick turret, som også var utrolig relevant i LCS. Det betyder faktisk, at der var 100% win rate, hver gang der var et first blood turret, der gik ned. Rimelig imponerende. Var det i hvert fald i en periode. Faktisk en kæmpe fight, der udvider sig her omkring Infernal Drake. Samtidig med det, danske Darius, han går ind og hopper flash om på den anden side. Snotdagen fik lige et enkelt kill, men det er ikke særlig meget positivt, der kommer ud af det. For Box Vipers enten det her kill og Infernal Dragon, jamen den går rimelig uncontested over til Good Game eSport igen. Rigtig smart bruger deres kom, fordi at hvem kan outsmite en Cho'Gath? Not a lot of people. Actually pretty much no one. Så godt igen. God brug af Good Game eSport her engang. Imponerende. Og det begynder lige pludselig at se lidt træt ud. I kære gutter for Box Vipers, Artu han får lov til at bare at hugge på det her top ned for at conteste. På Infernal Break, det betyder, at Priority den stadigvæk ligger hos Good Game eSport, og ja, nu er det måske et godt tidspunkt for Box Vipers lige at sige, hey, lad os slappe af gutter, det er os der bagud, det er ikke særlig ideelt for den her 1-3-1 komp, vi vil gerne enable vores Akaliwis sideling, vi har ikke wave clearen til at stå imod den her komp her engang, når det først er, at de kommer rigtig langt foran. Så ja, nye lane assignments vil jeg mene skal komme ud fra Box Vipers nu. De skal spille på at spread the map out, få noget defensive vision ind, og så kigge måske på at lave nogle traps i deres egen jungle. Gør brug af den her Alistar Akali combo, Alistar Camille, whatever det nu måtte være, og så se efter, om man ikke kan få sig et pick på eventuelt en Evelyn, der går ind for at kigge efter vision eller noget i den. Men ja, efter de her to turrets, den Infernal Drake, så står der altså 4-4 i kills, men i forhold til gold-linjen, så ligger den helt klart hos Good Game eSport, og de er ca. 2.000 guld foran i screenstop. Hold lige i gang med at klare noget vision her engang, ikke mulighed for ganks, og faktisk så... Okay, de begynder at reagere nu fra Box Vipers af, og de begynder at sende Akali ud i sideline. De vil gerne ud og matche Akali imod den her Corki her engang, de føler helt sikkert, at Snotabe han kan komme til at duellere her. Der bliver lige testet lidt vandet ind i midten, bare hold det. Ja, nu bliver han skubbet ud af Evelyn. Oh my god! What in the ass? Okay, Seaboy er definitely med i det her game, og nu kan vi se, hvorfor Evelyn hun er så forfærdelig at spille mod Solifu. Burster simpelthen bare hold det ned, trods af at han har hans anti-magic shield fra Camille. Holy shizzle. Ja, og igen, der ryger der turret her engang. Lurer mig, om der ikke måske næsten kan komme til at ryge den. Nej, Chu, han får ikke progget alle hans satchel charges. Og nu holder jeg med det her wave det her engang. Det går jo simpelthen så lidt ned for Good Game eSport. Det ser ud til at
have picket overall en masse værktøjer, som gør det nemmere for dem at, ligesom at holde styr på gamet, på trods af, at de kom bagud her i starten, som selvfølgelig måske var lidt deres svaghed med deres kom. Men indtil videre, så stabiliserer de jo rigtig fint, og GoodGame eSport, de maker helt sikkert en case for, at det er dem, der skal være med i top 4, og ikke de andre, på trods af, at de har været lidt wobbly her i midten af splittet. Men det har jo så også betydet, at på baggrund af, at Finn, han hoppede fra lige pludselig efter en uge tid, og så skal de lige pludselig til at spille med Fiddle i top lane, og ja, faktisk lige så kommer der og udvikler sig en fight her omkring Rift Herald. Jeg nåede ikke at se den, fordi min client den lige var i Bug Arena mode, men det er der ikke noget at gøre ved. Den går i hvert fald over til Good Game eSport her, og det betyder bare endnu mere pressure på de stakkels turrets på Bug Driver. Flash, den er ikke flash ind for Red, men han laver hans combo på Wisdom her engang. Der kommer en charge ind fra Gragas, jeg ved ikke, der bliver skudt ud, disengaged fra Chu. Og Hextech Ultimatum, det går ned på Fliskorn, og Fliskorn han tønder bare, Seaboy får et kill mere, så kommer der The Ornhorn ind for Chu. Det kan godt være, det betyder andet for ham, det gør det ikke. Ikke noget, de kan gøre rigtigt, ser det ud til, og de kommer fra den anden side af, der er ikke så meget respekt for de her turrets. Hold da op. 8-4. Det får det for Good Game eSport, og de får det godt nok til at se let ud. Der står lige præcis 16 minutter på portet. Så kommer Snot af med her engang. Får Ignite ned på Seaboy, får Shutdown ned på Seaboy. Men ikke nok, når der er en Rift Herald på mappet til at slå det første turret ned. Stakkels Box Vipers, det så ellers rigtig godt ud fra starten af i det her game, men så faldt det altså også lige så hurtigt sammen. Det er gået meget stærkt for Good Game eSport, efter de fik aktiveret den her cisterne her engang. Altså, hvis ikke du kan snowball på kills, så snowballer du bare på turrets. Og det har været sådan en kombination af begge dele her i den senere del af gamet. Lige pt. 6 turrets mod 0 fra eller til Good Game eSports fordel, så suck on that, Box Vipers. Hvad skal I gøre nu? Det ser lidt sort ud. De er pt. 6.500 bagud cirka, if my math is correct, which it usually isn't. De må holde sig til deres egen jungle for Box Vipers. De bliver nødt til at få nogle defensive vision ned. Det er faktisk dem, der har best vision. De har 3 pink wars across the map, men de ligger hele vejen ned i river, og jeg ved altså ikke, om de kan bevæge sig så langt ned engang. Så altså, måske kigge på at lave nogle traps omkring entry points, choke points til deres egen jungle, og så se efter, man ikke kan lave nogle comeback mechanics. Derfor at de har nogle gode værktøjer til at faktisk at lave de her traps. Men hvis ikke de er tålmodige nok til at stå og vente, så er det ligegyldigt, så er det jo bare gratis vision, de kan få lov til at clear fra Box Vipers, eller prøve fra Good Game eSports side af. Snot af, hvis til gengæld. Han kan godt have problemer. Her er han ikke, han dasher lige ud her fra den fine kale. Ikke det vilde. 5 point strike, Twilight Shroud, Shuriken Flip, og Perfect something. Perfect execution, okay. Og i midlane, Fred, han prøver at se, at man ikke kan lave noget her engang, men det er faktisk i stedet for Echoes, der kommer i problemer. Skiboy, han ryger ud med hans last caress, ikke nok til at slå nogen ihjel, og bare hold det. Rigtig, rigtig squish jungler. 1-4-1 for ham lige pt. Han ser ikke særlig skrab ud i det her game her. Det betyder nok, at den hippie tanker ned, men spørgsmålet er, om Good Game eSport, de er klar til at gå efter mere. Indtil videre. Der kommer Charged Ornhorn ind. Akali kommer ind fra sidelane her, eller kommer og kigger på et flank, men kan komme ind på carries. Der bliver fint nok op på de to carries fra han går faktisk efter Artu her engang i backenden og fighten. Shutdown til Snotabe, men han bliver selv shutdownet på efterfølgende. De havde ikke noget damage til at tage Corki nu skal jeg se Seaboy ned på den anden ende af den fight. Det betyder så stadigvæk, at den her inhibitor, den går ned. Der bliver traded nogle kills frem og tilbage, og i forhold til shutdown goal, jamen så er det selvfølgelig positivt på Box Vipers, men inhibitor går ned og 7000 guld bagud. Det var. Ikke så sjovt. Ja, Seaboy. Rimelig cocky. Knapper lige en blubber på vejen ud af jungle. Everything is mine, siger han bare. Og så går han ned mod Mountain Drake. Lurer mig, om han ikke også jeg kunne tænke sig at tage den. Jeg tror ikke, han går i gang med den nu. Jeg tror godt, han... Eller hvad? Nej, han puller den måske bare, fordi han er opmærksom på, at drengene fra Box Vipers godt kunne forestille sig en verden, hvor at de kan komme ned og contest. But that is just pure fantasy, people. De er for langt bagud til at kunne lave sådan noget for lavet lige pt. Så skal det i hvert fald være, fordi at de er low på den anden side af Seaboy. Han sniger sig op på den her lille ævle hænger. Han skal kysse lidt med Echoes 1. Echoes 1, han bliver far. Suck it. Den succubus kommer ud fra junglen af i Seaboy, og han channeler virkelig hans inner female
prowess her og får virkelig bare kysset Echoes One i jorden. Ikke noget at gøre der. 12-6 til fordel for Good Game eSport. Ja, så får de jo Mountain Drake på baggrund af det. Hold nu kæft, man. De tager det hele fra Good Game eSports side lige pt. Det ligner et af de hold, som måske skal være i top 4. Det skal de også cementere den her uge. Hobro Vikings, de er jo nogle af dem, der er kommet op her i den sidste ende splittet og faktisk udfordret en smule. Ja. Så. Det er jo solidt for dem, og Hobro Vikings sidder nok derude og håber lidt på, at Box Vipers, de stepper op. Måske ikke så meget i det her game, eller jo selvfølgelig, men i hvert fald så i næste game, nu kommer der en teamfight her engang, og Tien, den får lige lov til at lagge lidt, og nu kommer jeg tilbage engang, Ovenhund, han bliver channelet ind, Fred, han kommer fra siden her engang, han vil gerne ind og engage på den, det er dem, der prøver at tage engage, og Sibre, han bliver nødt til at bruge Flaskeret rigtig, rigtig hurtigt, fighten, den er rigtig, rigtig rodet, den danske Darius, Hex take ultimate fra ham, han går faktisk ned, og det bliver en shutdown, vundet fight til fordel for Box Vipers, men Snotabe, han charter måske for langt ind, når ikke at få noget lifesteal tilbage, på den mini wave, for stadigvæk i toplane, og pusher helt vildt, og ja, Box Vipers forsøger at få dem til at make count. Rigtig imponerende faktisk, at de får den her fight ud til at blive en for en i sidste ende, men ikke noget, der gør den vilde fordel af dem. Måske, at de får denaret, at de kan få det her turret her nu, men Corki samtidig i priskornet oppe i topside står og pusher deroppe, og han får selvfølgelig det første turret ned. Waven kollapser ind mod deres Nexus turrets as well. Så ja, Box Vipers, de kigger godt nok rigtig, rigtig offensivt på at lave nogle plays. Der kommer Hextech Flags ind nu. Ej, og Fred han misser den her gang ind i væggen med at shoot. Men så ryger der turret ned. Teleport ind fra den danske Darius. Welcome back, he says. Og så bliver der nom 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 ned på Bart Holdy. 1-5-2. Ikke særlig god. Super ærgerligt for ham. Echoes han får så flash ud on the back end of this one. Men det betyder, at I får en inhibitor både i topside faktisk og hernede i botside. 14-7, dobbelt så mange kills. Og 10.000 guld mere. De kigger faktisk efter end her engang. Good Game eSports. Ej, der kommer en barrel ind her engang. Det er ikke nok til at få Snotab ned, men Charmed lidt on the back end. Alice starter ned. Count me der. Snotab går ned. Ikke noget med jer. Ninja. Bam, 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 bam. Hold kæft, de cleaner det hele op her fra Good Game eSports side af. 18-7. De får det til at se overbevisende og line lidt ud fra Good Game eSports side af. Snotab har left the game. Det kan godt være, han considered name change efter i dag, så der at vi ikke kan genkende det navn. Sur show for Box Vipers. Som ellers så ud til at have en positiv indgangsvinkel på den her første kamp, men det fik Good Game eSport hurtigt vendt om på her i sidste ende. Og hvis I kan se et tomt kamera på den ene side her en gang, så er det fordi, at vi har Kalle ude at spise, som ikke kom med ind i gamet her, på grund af den glade klient, The Box, som altid går ned hver evig eneste gang, så det respekterer vi selvfølgelig. Men Good Game eSport, de kommer ud med en sejr her i første game. Og ja, det betyder jo så, at de i hvert fald allerede nu er oppe på 8 point, vil sige, de er 1 point foran her Hobro Vikings. Hobro Vikings har spillet den her uge, så Hobro Vikings sidder og krydser fingre for noget andet fra Box Vipers her i anden game, som vi kommer til at se efterfølgende. Der skal i hvert fald ske et eller andet, og muligvis skulle man overveje at tage den her Tristana af bordet, når man kigger på Good Game eSports, fordi de er virkelig gode til at utilize den. Arshu, han er... Ja... Et eller andet. De er virkelig gode til at rotere omkring den her Tristana. De er gode til at få recalls ind med det samme. De er gode til at smide Tristana toplane, og så få kørt rundt efter mappet. Så bare spil prioritetsmæssigt kun efter at komme ind og få de her satchel charges af. Ikke alle. og det betyder så, at det bliver et eller andet sted et regulært storm her i første game. Som jeg tror i løbet af 23 minutter eller 22, et halvt minut. Jeg tror måske, det er den hurtigste kamp, vi har haft hele splittet. Går ned til fordel for Good Game eSport. Hey Kalle, velkommen tilbage. Det gik ganske stærkt i det her første game, og det vi sidder og snakker om, det er bare, at den her Tristana ser ud til at være ekstremt effektiv for Good Game eSport. De er virkelig dygtige til at utilize det her pressure, de kan lægge på turrets. Og et eller andet sted, så er der ikke så meget nødvendighed faktisk at spille efter kills fra Good Game eSports side. Jeg synes, det er spændende, at vi får lov til at se den indgangsvinkel, i stedet for, at det er det, der bliver prioriteret. Og det har padet jo deres coach nok en stor del at gøre med, da han, jeg ved, han elsker at prioritere makro og er rigtig glad for hans champs leg. Så det er nok ham, der har prioriteret for den her Tristana ind på Archie. Ja, og når det så er sagt, folkens, nu ved jeg godt, Kalle han lige kom tilbage, så tænker jeg, at vi lige smider os selv på en 5-minutters pause, og så gør vi klar til at hoppe ind i det andet game. Lad os bare sige, ja, lad os bare runde hele vejen op til 1950, så tager vi den der, og så er det ellers anden game mellem Good Game eSport og Box Vipers. Tune in for some more League of Legends.
Welcome back, ladies and gentlemen. Jeg er joined med Kalle. Den her gang forhåbentlig kan han få lov til at komme med ind i Client. Og jeg er selv Valdoren, og vi er klar til anden kamp mellem Box Vipers og Good Game eSports. Velkommen back. Yeah. Den her gang så håber jeg forhåbentlig, at jeg skal blive en del af det her sjov noget, fordi det er lidt tamt, hvis jeg skal være en kommentator, så jeg kan komme ind i spillet selv. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Det ligger lidt en dæmper på tingene der engang. Jeg ved ikke, om du har restartet client engang, just in case. Men det har jeg gjort. Det er godt. Så tror jeg, et eller andet sted, vi er klar til det hele. Jeg skriver det lige videre der engang. Ja, et eller andet sted. Første game. Rigtig clean sweep fra Good Game eSports side af, efter at de kommer bagud 3-0. Eller 0-3 til fordel for Box Vipers, så imponerende nok, at Box Vipers de kommer fint ud til early game der engang, men ja, efterfølgende så falder det ligesom lidt sammen, og den her Tristana får de rigtig godt og roteret rundt omkring fra Good Game eSports side af, så dybt imponerende for dem af. Spørgsmålet er, om de ikke måske bare kigger efter og gør det let for sig selv, og så spiller efter Tristana igen i næste game. Så mit spørgsmål til dig, Kalle, er måske, hvad skal Box Vipers, trods at du ikke så kampen, hvad skal de ændre i næste game? Hvad for en værktøj skal de gøre brug af? Jamen, enten så skal de sikre, at Tio ikke kan bare sikre, at de vinder for eksempel via en Tristana-ban. Det kunne man gøre. Hvad værd at påpege er også, at de for eksempel at de fik first block, de fik også second block, og alligevel så var de lige guld, fordi de kom så meget bagud bare på creeps generelt. Så alene det kan jo gøre en stor forskel, men altså brug de leads, de har, fordi de havde midlerne til at faktisk at kunne at kunne komme meget længere i det her game, end hvad det var, det vi så. Jamen, helt sikkert noget, jeg tænkte på, at de måske skulle få draftet ind i deres komposition, er noget mere reliable wave clear, fordi at efter de ligesom kommer bag, de har ikke noget til at defende mod den her Tristana overhovedet. Altså, hvis de måske havde haft noget lad os bare en Sevier for eksempel, bare for argument's sake, så kunne de jo måske have defendet sig ud, at de kunne have taget de her satchel charges med deres spell shields, og de kunne have wave-clearet hver gang, de forsøgte at komme tæt på turret og ligesom shoppet den wave ud igen, og derved ligesom cancel noget af det pressure, de havde. Men vi er kommet i gang med en anden chance leg, og der kan vi se fra Box Vipers side af, at der bliver i hvert fald ændret noget her engang. Urker bliver stadigvæk bandet fra deres side af, så det er ikke noget, de er så villige til at pick up fra deres side af, men de banner i hvert fald også Seaboys Evelyn, som så noget så brutalt ud i sidste game. Så. Altså generelt så det er det samme problem, vi ser hver eneste gang Box Vipers spiller. De tager et eller andet i midlane, som er ikke har noget wave clear, kun har instant kill potential, generelt ikke control matches. Og når det er blevet taget, så kan det hold, man sidder og spiller imod, de kan bare sige, nå, så går vi det bare fuld towersmad. Problemet er, hvis Box Vipers bliver ved med det her, hvor de fyrer snot af dem på et eller andet assassin, jamen, så kan det hold, de spiller imod, enten for eksempel bare counterpick assassins, eller counterpick assassins med deres comp. For eksempel, som vi så med Choker's job, et klassisk counter til Akali. Vi så med Schalke mod Fnatic, hvordan at Choker faktisk skal bruges mod Akali i teamfight. Og så også bare en Tristana, bare for at sørge for, at Towersen lige bare bliver smadret nede i bunden. Og det ligner ikke rigtigt, at Box Vipers vil ændre deres spillestil. Det ligner ikke, at alle kan vil ændre hans spillestil, så det kan altså godt blive meget op ad bakke det her, hvis det bare bliver ved på den her måde. Ja, det kan det da i hvert fald. Altså, man skal ikke tage noget fra, at han er glad for at spille de her lidt mere split-push-orienteret champions, han er meget rigtig glad for hans Vladimir as well, men den har vi ikke rigtig set, det her split, og noget de gør rigtig smart fra Box Vipers side af, det er faktisk at sige, you're not gonna get the Tristana this game, we're gonna take it away, og ja, det betyder, at de first picker den, de har selv fået fjernet Rakan, just in case, at der måske skulle blive overcommittet på engage fra Good Game eSports side af, men det fik jeg sagt too soon, hvis de faktisk logger både Ashe og
kan det godt være, at de ikke gør det. Men Ash i hvert fald kommer ind. Det betyder, at de har et proaktivt pick potential igennem hendes arrow. Det er selvfølgelig lidt svært, fordi Tristana altid kan have sin gap closer til at jump ud med hendes rocket jump der engang. Og ja, de hopper en Gravesleep PT. Det bliver ikke the case. Det bliver faktisk en Talia, og det må vi gå ud fra, at det må vi faktisk ikke gå ud fra, fordi det er en af prisgrundens mere prominente picks faktisk. Så Talia, et flex pick igen, som de kan bruge af for derved og så måske ligesom at vinde den her Champs League. Det kan jeg rigtig godt lide fra Good Gaming's side. Altså, nu er det så spændende at se faktisk, hvilken support der bliver taget i begge botlanes, fordi vi har set Tam Kench virkelig meget i LCK her for det seneste, og også gerne med en Ashe. Så det er spændende, om der så bliver taget en Tam Kench. Elise! Ja, det er season 3 og 4, baby, det tror jeg, det er, fordi nu er Elise logget ind. Det kan altså være et rigtig, rigtig aktivt early game, som personligt skal se. Og det er egentlig nok det, som vi gerne vil se, at Box Viper spiller omkring. Fordi hvis de bare bliver ved med at gøre det samme, bliver en assassin midt, så er det vigtigt, at de har et meget proaktivt early og midt game. Så er de simpelthen, det er også... Okay, jeg er virkelig ikke vild med det, de gør lige nu for Box Viper side af. Altså, Elise og Pyke, ikke også? Det er bare sådan to super mega generic uber early game champions, som man bare skal snowball med. Og de har ligesom sagt til sig selv. Okay, altså, jeg kan godt forstå, hvis de mener, vi er ikke på samme niveau som Good Gaming Sport. Vi kan ikke følge med på deres makro. Vi skal ud og have nogle goddamn points, og den bedste måde, vi gør det på, det er at gå ud og snowball fra starten af. Men bum, counterpick, alle starter fra deres side af. Og ja, de kan selvfølgelig stadigvæk få fast i Ashe med den her pike her, men det kommer til at hænge rigtig meget på Vardholdi i forhold til, hvordan han kommer til at bruge den her Elise. Og Elise, ja, rigtig offensiv champion i early game. Jeg ved ikke, om det er en af de mere prominente fra Vardholdis side af. Jeg kan lige godt se, om faktisk noget han spiller. Men ikke en champion, man har set meget længe, og jeg er rimelig sikker på, at der er en god grund til det. Hun er bare ikke meta lige pt. Hun falder for hurtigt ud af games, og bliver for hurtigt irrelevant, så... Altså, det must see. Han har spillet ét game i solo queue på Elise, og der døde han 10 gange og tabte. Men altså, you det er så også... Det virker lidt som om, at Box Vipers, de har misforstået lidt, hvordan det er, man spiller omkring Tristana, fordi... Det så vi jo med GG, hvordan man spiller omkring Tristana. Man har en tank i botlane, man fyrer også en tank op i toplane. Der havde de så godt nok en Evelynn jungle, der måske minde lidt om Elise. Og så er de Kog i midlane, og hvis Box Vipers bare bliver ved med det samme, fyrer et eller andet assassin i midt, jamen, hvad skal man så bruge en Tristana til? Vi vil gerne se, at der kommer nogle tower pushes, hvis man har en Tristana, ikke de her skirmishes, fordi Tristana er en late game. Det sidder, er det sikkert, hun gerne vil have de her tre items, især Infinity Hits. Mens generelt så spiller Snotapen, og nu har vi så at lige Assassin, så det betyder, at det skal simpelthen ske noget meget tidligt i spillet for at få stablet sådan lead. På en måde kan jeg godt forstå, at de gerne vil bare sikre, at GG får ikke Tristana, men der er bare noget helt her, der ikke helt hænger sammen. Fordi nu har de også sikret sig en Pyke bot. Det er ikke en særlig god frontline, som Ekos han får sig i nogle teamfights. Ja, det er i hvert fald ikke, nej. Og ja, altså tanken må næsten være, at de får snowballet rigtig hurtigt på den her Tristana her engang. De får snowballet rigtig hurtigt på mappet med de picks her, de har lavet med gang med. Altså prompte der svarer Good Game eSport var super hurtigt med de her, altså, uber tanky picks engang. Det betyder, at så fremt, at de kommer foran for Box Viper, så skal de stadigvæk være enormt gode til siege, fordi ellers så bliver de bare burst på. Der vil altid være muligheden for med Poppy, Alistar, whatever, Ash Arrow, altså at komme ind og så ligesom hardcommit på de her champions. Talia, hun kan jo hardcommit ud i sidelanes rigtig, rigtig hurtigt, og så kan der altså komme nogle shutdowns ud af det. Så indtil videre, så vil jeg sige helt klart, at Good Game eSport, de vinder den her draft. Spørgsmålet er så bare, hvor meget Pyke kan lægge pres på Ash. Det kunne være det bliver Kassadin. Kassadin fik i midlane. Det er sgu meget nice. Endnu en scaling carry, det vil sige Tristana og Kassadin, det er begge to scaling carries der engang. Og det igen ligger jo noget mere over på Vardholdi, men det betyder så, at der er en indgangsvinkel til, at der er noget at snowball, der er noget, man gerne vil have ahead, fordi det, man får foran, det bliver så også rigtig stærkt, når man kommer ud i later stage of the game. Og lige nu har jeg kigget efter en split pusher til toplane der engang, og det bliver også gnar. Så det, på den måde rigtig, rigtig fint. Nu har de taget sig selv op til en 1-3-1. Det er jo ikke fordi, at Tristana har en særlig skidegod wave clear. Ja, lige præcis. Det er også det. Hun har jo ikke særlig meget wave clear, nej. Altså Pyke, Lise, Tristana, det er ikke lige de tre, man sådan sætter sammen og så tænker, hey, de skal nok klare sig, hvis der kommer et tower dive. Altså, think again.
Den eneste, som sådan potentielt kunne overleve selv, det er måske Tostainer, både på grund af hendes busted shot, men også bare rocket jump. Elise, Pike, de dør altså begge to meget nemt. De har ikke særlig gode defensive stats, de har ikke særlig gode, men bare tools til at disengage. Elise har en til repel, men hvis hun er uheldig, så hopper hun bare ned det samme sted. Echo, nej, Echo måske. Fred på Pike, han har hans E, hvor han lige dasher væk, men bedre er det altså heller ikke. Og det er altså ikke fordi, de mangler engage tools på GG. Der er så Alistar, der er Chew med Arrow, og så er der altså Seaboy på hans Lee Sin. Og den har han altså spillet meget, så man må tro, han kan lave nogle gode insects og flash kicks, og jeg ved ikke hvad. Så det er i hvert fald meget greedy valgt, det her Box Vipers. Jeg synes også, det er ganske greedy der engang. Et eller andet sted, så må man commit til enten eller, og i Tristana virker bare ikke til at være det vilde pick i en 1-3-1-komp. Tværtimod, der er det sgu nok bedre ligesom at sætte sig op omkring det faktum, at man spiller efter en 4-1, og så sætte op omkring hende som en carry. Det gode, de gjorde på den anden side for Good Game Esports side, at de havde Corki, som man kan beslutte sig for at køre ud i en 1-3-1, hvis det er. Og så kan man flex mellem at have den inde i midtlane eller have den i sideband. Men det har de ikke rigtig mulighed for her. Rigtig meget mulighed for at blive engaged på og bare blive slået i stykker. Men vi skal ridse op, hvad det er for nogle win conditions, og jeg vil lade dig vælge, hvem du vil gå over af win conditions først, så du vælger selv, om det skal være Good Game Esports eller Box Vipers. Jeg tror, jeg vælger Box Vipers, fordi det er næsten altid noget af det samme. Det her game, det er så godt nok underligt, fordi vi snakker om, den her 1-3-1 kommer til at være rigtig, rigtig mærkelig, fordi hvordan skal en Tristana, Pike og Elise nogensinde kunne defend? Som altid, så vil de gerne sørge for, at snot af dem, og hans assassins kommer til at rulle. Det kan Elise selvfølgelig godt sørge for, fordi Elise er en god early game jungler. Ja, god. Den er bedst i early game, er det ikke så, man siger det på en pæn måde? Jo, det er en pæn måde at sige det på. Og hvis Elise falder bagud, jamen så kan hun vitterlig ikke bruges til meget mere end et cocoon. Og så skal hun selvfølgelig også ramme det på en rigtig. Så de vil gerne se, at der bliver spillet et meget, meget proaktivt game med Bartholdi. Det er han generelt faktisk meget god til. Det har vi set i flere games, han kan spille virkelig, virkelig solidt og godt early game. Og det er det, vi gerne vil se, at de spiller omkring, jamen forhåbentlig nok Kassadin. Fordi hvis en Kassadin, det bliver rolling, og den får sit level 11 eller level 16 ultimate forholdsvis tidligt ind i spillet, så kan han altså, jamen, køre en Ash og køre en Talia fuldstændig over. Så det er deres win condition igen. Få en assassin foran, og sørg for, at de kan holde 1-3-1 kørende og ikke blive engaged på. Hvis Box Vipers bliver engaged på af Arrow og en ko, der bare ind i det hele, så kan det blive rigtig, rigtig svært, fordi frontline, den er der ikke rigtig. Der er nar i top, og det er så næsten det. Ja, jeg er helt enig. Lige før vi når ind i selve kampen her engang, så vil jeg gerne lige gå over Good Game Esport til at modsvare, men jeg er enig med dig i, det er 1-3-1, og de skal sgu passe på, at de ikke bliver engaged på fra Box Vipers side af. Men på den anden side, der har vi Good Game Esport, og de har fået valgt sig nogle comfort picks på både Seaboys Lee Sin og Talia fra Priskund ind i midtland, som han er rimelig famøs for at spille. Han har altså været on fire den her sæson, så det ser positivt ud for dem. Det, de kan gøre med den her komposition, de kan spille en 1-3-1, men den matcher nok ikke så godt, når det tager lige imod Kassadin. Det er rigtig røvtur, og nok heller ikke særlig godt ind i NAR as well. Så det er ikke, jeg tror ikke, det er det, de kommer til at spille efter. Jeg tror, de kommer til at spille den her som en 4-1-komposition. De kommer til at spille efter nogle walls, der kan lukke af, så du nemmere kan ramme med dine Ash Arrow. Og så ellers kigge efter proaktive engages med Alistar setup, Visin setup, Talia, Ash. Altså alle de her engage tools, som de faktisk har på kryds og tværs over. Ja, hvis de får en teleport ind fra Poppy med en rigtig velsat wall fra priskornet af, så kan hun jo ligesom combo hendes E ind i den wall her engang, og så ligesom få stunnet folk op. Så der er rigtig, rigtig, rigtig meget, de kan kaste efter den her komposition fra Box Vipers. Så Box Vipers igen, bolden den ligger på deres banehalvdel i early game, og så må vi se, hvor hurtigt de kan få den her snibbold til at rulle, som du fik sagt et par gange derfor. Vi er i hvert fald på vej ind i game, og så skal det blive spændende at se, om vi begge to får lov til at komme ind i selve gamet, eller om vi bliver kastet af. Nu må vi jo ikke stole alt for meget på Rito Games og deres Spectator Client. Det er bare... Nu er de skrevet i deres client, at de er aware med Spectator og Lobbies, at der er nogle issues der, og det er noget, de kigger på. Så altså, it's a step in the right direction. Det må vi i hvert fald sige. Så det er rigtig positivt. Men vi er i hvert fald ved at låte op her engang, folkens. Anden kamp mellem Box Vipers og Good Game Esport, og presset ligger på Box Vipers. De er i nedrykningszonen her engang, så de skal altså til at have omsat nogle point. Samtidig med det, så skal Good Game Esport på den anden side kigge efter point for at sikre sig den her top 4, da de bliver presset nedefra af specifikt Hobro Vikings i det her tilfælde engang. Så make your colors known. Hvem kommer til at vinde det her andet game, og hvorfor? Og kommer den her Elise overhovedet til at virke det her game?
Find out on the next episode of League Championship. Er det the julekalender, vi ser? Det er taget ud af den bedste. Ja, en mørk stormfuld aften. Exactly. Skal vi så vede på festplots igen? Det kan vi godt. Det kan vi godt. Altså ret sidst. Det er helt 100% korrekt, at der var ikke nogen af os, der fik ret i sidste game. Super ærgerligt for os begge to, men lad os da bare komme i gang. Vil du have lov til at gætte først den her gang as well? Eller skal jeg rende afsted med det? Ej, ved du hvad, nu gætter jeg først sidst, så synes jeg, at du skal have lov til at gætte først den her gang. Jamen tak. Det var altså jamen så tror jeg, at jeg vil smide den på, at det første blood, det går ned til Sibor. Han var rigtig meget on fire sidste game, på trods af, at det var ham, der blev first bloodet på. Men jeg stoler på, at han kan komme efter det i det her game, og lade være med at dø den ene gang, som han døde der i early game. Og så får vi altså lige en lækker pause til at starte med. Det er vi jo altid så super, super duper, mega meget crazy, uber fans af. Spørgsmålet, okay. Hvad det lige er. Du siger Seaboy, den havde jeg også valgt med lukkede øjne. Jeg kan være kedelig at sige Bartoldi, men det var lidt for kedeligt bare at sige, så er det en anden jungler, der er fed spot. Ej, det er da okay, altså du ved ikke, hvor det kommer til at være henne. Det er jo fint nok, de skal være progressive. Det kan også være, at der kommer en 1v1 og 2v2, vi ved, hvor glade folk er for at spille efter kills i LCD, så det jeg har. Jeg har på fornemmelsen, og det giver ikke nogen mening i nogen realitet. Altså, det er ikke noget parallelt univers, vil det her give mening, men jeg har et eller andet sted i maven lige nu, der siger, at Echoes han får first blood. Der sker et eller andet skørt. Der sker et eller andet skørt, og Tristana hun får det her first blood her engang. I en lane, hvor der er en ko, og der er en, en Ash der engang. Men det kan også godt være. Du får lov til at sige det. Det er jo bare, at du får lov til at smile, hvis du har ret. Echoes, nu sker det. Nu popper han off. Sounds like a plan. Lige 2 sekunder her, mens du lige får adresseret, hvad der sker i early game, så henter jeg lige noget, jeg kan skrive ned på her engang. Det skal du bare have lov til, men det sker jo bare ikke så meget. Vi ser toplane og jungle kigger på hinanden, og de får bare lige established en lille smule vision. Nej! Det var stort det der for gamet. Leffen han fik faktisk warden, og det er sådan en små ting, kan jo faktisk godt betyde lidt større, lidt senere ind. Fordi nu har de så ikke nogen vision, nogen af holdene omkring hvad jungles de laver om et par minutter. Jeg kan se, at den allerede snowballs for det. Ej, de får faktisk svaret godt igen fra Good Game Esports side her engang. Der er én ward til hver side nu. Så den er helt lige, folkens. Den er helt lige. Det er vigtigt. Rigtig skræft start fra de to hold. Pogen fra Ashe. Ashe, en champion, som man bare ikke kan undgå at være vild med. 1, fordi hun er lækker. Og 2, fordi hendes proaktive værktøj, hendes Ashe arrow. Okay. Den har jeg ikke hørt før. Ja, okay. Så prøver jeg lige at finde tilbage til min pointe her engang. Pointen var bare, at jeg elsker, at man kan spille omkring den her Ash Arrow her engang. Og jeg elsker at spille pick-up, tror jeg, at man virkelig proaktivt kigger efter på de her engages og så få executed på noget layering i CC. Det viser virkelig nogle gange, hvordan hold de virkelig kan være skilled til at sætte op til forhold til hinanden. Og det glæder mig til eksempel på Game Esports, at de kan danse med i det her game her. Vi ser lige nu, at Seaborg han hygger sig inde i Redside Jungle på Bartoldi. Det betyder egentlig faktisk, at han har fået begge red buffs. What? Det er en underlig og han stjæler der lige en rap. Ja, nu er jeg ikke helt med. Han det er imponerende nok, men det smarte er, at de får priority inden for den her Talia, som kan pushe ind på kasset i den early game, og det ved de godt, og det har de kommunikeret, så derfor så går de ind og straffer Elise i den del af gamet, hvor hun faktisk skal være med på the beat. Og det er jo rigtig smart, at de picker den her Lee Sin her, som også er en early game jungler til at matche Elise. Jeg ved ikke, jeg mener Elise, hun er forholdsvis counter til Lee Sin, men altså det kan være lige meget, hvis det er, at det er dig, der har priority, det er dig, der kan komme ind og hjælpe din jungler først, så er det jo typisk vedkommende, der får lov til at få det hele, og det betyder altså Seaboy, han er Seaboy i midt, der kommer faktisk en knockback, der flasher sig rimelig godt og undgår Seaboy Sonic Wave fuldstændig, men det er sådan en flashless kassen, der kommer en gate ind på kort. Kan det være, jeg får ret for Ego's first blood, fordi nu kommer jeg bare så lige at ned, det tror jeg så næsten godt, det kunne være, hvis man flasher ud, er jeg en guld, What is going on? Jeg sagde det jo. Ja, jeg kunne mærke det nede i maven. Echoes til first blood. Hele vejen ned i Norster, mand. Så mærker du lige, at det var den, der skulle gå first blood over til. Fint nok, Kalle. Den vinder du, så kan jeg bare lige en idiot. Nu må jeg håbe, den kommer ud i tredje game, så jeg får lov til at gætte rigtigt for ligesom at even it up.
lidt mærkeligt fra Good Game Esports side, at de bare opmærksom på, at de skulle bare ned i buffside. Måske mistænkte de for at gå op, men Seaboy straffer med det samme op omkring blå buffen for Box Viper. Så altså, på trods af, at de får det her first blood, så er det en rigtig god start for Seaboy specifikt. Men indtil videre, 700 guld, 600 guld foran for Box Viper, så de er jo nok fint trykket. Hexflash! Ah, okay, det var bare for at pisse personligt lidt af. Men ja, som du siger, det er så lidt aggressivt, næsten lidt arrogant gjort af GG, at de lige ved valgte at spille så aggressivt, fordi de vidste, de lige var dernede. Det eneste sted, de lige skulle være på det tidspunkt, var næsten i botlane, og lige ved valgte de at være så aggressivt. Men så ser vi LF'en, han har det ikke for sjov mod den danske Dyrus. Det må næsten være en forkortelse for det, fordi det duer ikke helt i teamfights. DDD. Triple D. Triple D. Det bliver det, vi kommer til at køre med den her omgang. De har faktisk fået evenet guld ud. Der kommer en stor wave ind mod Tyskland ned i botlane nu. Så ja, må ikke, at de skruer lidt ned for charmen ned i botlane og ikke fodrer så meget ko over til modstanderen. Bartholdi, han er hernede igen. Eller gør de det, fordi nu er Bartholdi at vise, om han har stadig ikke noget flash, der lige blevet brugt. Et jo en flash, men der kommer faktisk TP fra den danske Dyrus, og der kommer stun ind på Ekos, ikke en flash, der kommer flash i gate på ham. Ekos er i hvert fald en død mand. Nu kommer der TP, men det er alt for sent for Leffen. Det skulle han brugt for 10 sekunder siden. Leffen skyndte sig at hoppe ud, men nu kommer der faktisk priskurene. Kan han måske få? Ja, det kan han lige præcis, men nu kommer det med et godt time med flash. Det er alt for sent TP, det her Leffen. Ej, det er ikke særlig hurtigt reageret, og et eller andet sted for Box Viper skal de ikke bare være fint tilfreds med at få det her teleport ud fra Good Game Esport og så sige, det var det, vi behøver ikke at gå crazy nu. Lad os bare få det TP, og så spille efter, at vi faktisk stadig kan split push op i topside. Jo, det burde de, og de burde også være glade for, at de faktisk fik flash ud for 20. Altså, det er ikke ligefrem den mest mobil ADC, vi ser, at de får hans flash væk. Her burde de have sagt, fed, vi backer, men hard commit. Hindsight 2020, det er jo nemt at sidde og kigge på, men altså når man er caster, men ja, det ikke er hensigtsmæssigt for dem, og som sagt, vi snakker om, at de skal komme foran early, men lige pt, så er de altså 200 guld foran fra Good Game Esport. Noget, der er værd at mærke i, det er, at priskoren, han er rigtig, rigtig god til at bruge det her priority til at komme ud i cycling, og faktisk han kommer ud og forserer et flash på Bartholdi efter et super lækkert roam. Så indtil videre, så er der ikke så meget relevans for den her kasse, og det bliver spændende at se, om de overhovedet kan komme til et punkt i gamet, hvor han får lov til at være med. I første omgang, så bliver det jo... Ja, det her engang. Kunne det måske? Nej, det skulle ikke. Jamen, det er faktisk interessant, det du siger her, fordi når de overhovedet får kasset med på ideen her i det her game. Nu har kassen selvfølgelig lige fået faktisk ret stort buff med hans ulti cooldown, men han skal stadigvæk lige have bare level op lidt mere, lige have bare... To Ice i det mindste. Det kan jo blive svært, hvis man bare bliver kørt fuldstændig over. Det bliver selvfølgelig ikke lige nu, men hvis det her game følger trenden for de fleste andre Box Rivals games, så kan det godt ske. What are you saying? Are you saying that they might lose? Nej, det skal vi selvfølgelig ikke sige. Der er ikke noget, der er afgjort endnu. Men lige pt. Så har Good Game Esports fået en solid start her engang i en komposition, hvor det faktisk er Box Rivals, der burde være dem, der kommer foran først. Ja, jeg glæder mig til at se, hvordan de kommer til at bruge alt det vision, de har fået lagt ned. Hvis vi kigger på mappet nu, folkens derude, så kan I se, at der er pink ward line hele vejen ned gennem botside. Det betyder altså, at priskornet helt sikkert kommer til at kigge efter de her Tawdives med alle strandede botlane og Ash Arrow. De kommer til at spille efter de Tawdives botlane, de kommer til at kigge efter at få ladet. Ja, nu kan I se, at de faktisk begynder at roam ned. Det kan godt være, at der kommer en Talia wall ind nu her lige om lidt. Det betyder, at de skal tage træet ned i botlane, ellers så er det bare to fede over turret, hvis de bliver executed correctly. Ja, de vil altså heldigvis at back ud i meget, meget, meget god tid, så der kan ikke rigtig ske noget, men alligevel. Det er fed idé, som Friskunderet og Seaboy har her. Det kan måske resultere i first tower om ikke så forfærdelig lang tid. Okay. Ui, hvad sker der her oppe i top? Leffen kan måske få et 2v1. Bartholdi, han er meget langt inde. Men altså, også noget, der er værd at snakke om det. Det er at snakke om Elise mod Lee Sin lige nu. Og når jeg siger det, så mener jeg CS Difference. Og prøv at se, Seaboy, han er faktisk lige ved at tage en til red buff fra... Nej. Fra Bartholdi. Det er altså rigtig, rigtig slemt. Det er 55 til 29. Meget stor forskel. Han har 500 guld foran Seaboy. Nu får Seaboy faktisk gangen i midt. Han har faktisk flasher. Ej, den lander. Hvad det er for noget? Priskunderen han fail flasher. Og hvorfor kigger du? Det er ikke særlig rent. Der kommer TP kan ud, når han bliver nødt til at cancel det. Lad mig nu se, hvad der sker dernede. Jeg kan ikke se det. Jeg er så vildt. Der er jo sådan for at kill på Elise, men han dør så bagefter. Det kan måske være, at Tau går ned herop.
Mens, på en mystisk måde, så er Snot Apen overlevet det her. What the hell? What the hell? Okay, Ash Aaron, den kom helt ned fra botlane, og så ramte den hele vejen op i topside, hvilket gjorde, at The Triple D, han kunne lige få lov til at knock ham ind i wallen der engang og få et kill på the backside. Vi får modsvaret med turret op i topside, samtidig får det modsvaret med turret ind i midlane fra Good Game eSport af. Men imponerende nok, det lignede næsten sådan en Prey Arrow fra den klassiske super semifinale fra Worlds for 2 år siden, så imponerende nok, Arshu. Det må jo bare have været rent instinkt, at han fyrer den der op med. Så super lækker play. Ja, hvis vi lige skal opsummere her en gang, så står der jo 2-2 på killscoren. Det er vist det eneste, de kan trøste sig med fra Pogsvire på side af, fordi det er altså godt og vel 1300 guld bagud efter blot 10 minutter. Stop, skal passe på lige nu. Han står faktisk og hygger sig inden ind. Han får faktisk en knockback på Fred. Fred har ikke helt flaskeklar endnu. Lige om lidt, man dasher bare overmod. Det var altså faktisk lidt frækt spillet, det der visdom. Men det er altså, det ser ikke særlig godt ud fra Box Vipers, fordi de er allerede, vi en hovedregning må sige, næsten 1500 guld bagud. Det er så meget at være 10 minutter i gamet faktisk på en early game comp, fordi det kan godt være scaling også god på Box Vipers. Men bare, de har ikke nogen wave clear overhovedet. De har overhovedet ingen wave clear, nej. Så de skal matche på de tre lanes. Det gode for dem er, at der bliver åbnet op på mappet, så der de kan komme ud og spille den her 1-3-1 og være lidt brede derude. Så måske kigge efter at få nogle picks ud i de sidelanes. Der er en good game, hvor de modsvarer rigtig, rigtig fint. De smider faktisk deres botlane op og matcher den her Kassadin, så han ikke har muligheden for at få nogle solo kills. Og når det så er sagt, så får de faktisk muligheden for at gå på den her... Okay, de får muligheden for at gå på den her Rift Herald fra Box Vipers på side af, så det er jo rigtig godt modsvar, hvis de kan få gjort fint brug af den, eventuelt til at knock et mid turret eller et botlane turret ned. Ja, den går ned her. Ja, det går den. Og det er rigtig godt faktisk også, hvis vi bliver med en split push. For eksempel, hvis Snotam er i toppen mod A20, det kan blive svært for A20 at gøre noget her. Det dragger pressure, derfor kan den her herald så blive brugt et andet sted til en... Hvis de er heldige, og de har en Tristana klar, så kan det jo faktisk godt være 2 towers, der kan gå ned til den herald her. Ja, yeah, Lord of the Rings, de 2 towers, selvom two de havde tabt lige alligevel, så det kan jo godt være, det er noget, der bliver rigtig, rigtig godt for de kære Box Vipers, men de skal have den begge to ned, før det er, at vi ser the downfall of Mordor, så ja, yeah, stay tuned, det kan være, at der kommer noget plays omkring den Rift Herald her senere. Indtil videre, så har de delt Vision op på hver sin side af mappet. Good Game eSport, de er ikke rigtig kommet efter det her lead Vision-mæssigt, de har 2 pink wards på botside, mens der er 2. Faktisk 3 pink wards scattered lidt, men mest op mod topside fra Box Vipers side af, så de er ganske godt med. Og jeg tror, de er fint tilfredse med at komme ud i deres 1-3-1 rigtig, rigtig hurtigt, fordi det gør det nemmere. Det er altid nemt at lane assign, du ved altid, hvor du skal have folk andet stort til. Man kan så sige, et tower push for Ash, det kan også godt være rigtig, rigtig svært, fordi Ash har alligevel ikke en særlig lang range. Hvis Not Apen får en flank, eller hvis Neffen får en flank, så kan A20 meget hurtigt ryge ned, så det kan godt være, at de har fin wave clear i form af prisskornet, men at deres tower potential til bare nagt tower skal godt være lidt dårligt ud. Der kommer faktisk en gage med Fred. Fred, det er altså 3. Han kommer faktisk ud med hans flash. Seaboy bliver ved med at chase, han ved måske ikke Snot Apen, men lige på en anden side, der kommer meget damage på Snot Apen, han bliver ignited med deres 4 mennesker her. Den danske Darius, han er faktisk midt ind i det hele. Patoli vil gerne have det cocoon, men han kan altså ikke få noget her. Vi ser så bare, hvordan at GG de spiller bedre sammen lige nu end Box Viper. De er omkring, de er alle sammen sammen hele tiden og er klar til playsene. Men prøv nu også at holde øje med det, de gør her engang, fordi det er noget, at der er så mange hold i LCD, der ikke får gjort det her. De gør det jo, de proaktivt kigger efter plade, når waven er ved at kollapse op på top turret. Så hvis de får et kill, så kan de gå ind i en overtalt situation, enten at bare presse dem af turret, eller så får de det kill, og så kan de virkelig presse det her turret, og så få det ned. Det betyder, at de spiller efter den timing, der er på de her waves her engang. Det er altså noget, man bliver nødt til at gøre, fordi hvis du får et kill, mens waven pusher imod dig, okay, så er det kun et kill, du har fået, så kan du ikke stå og tower dive 13 minutter in-game. Så rigtig, rigtig fint. Der kommer en gate ind på Ekos. Ekos, han har flash, han har også rocket jump. Det kan godt være, at preschoolen, han gerne vil komme ind til dig. Der kommer en gate ind på Snot Apen, der måske ser lidt skidt ud. Preschoolen er ikke helt flash endnu. Seaboy kommer ind og redder ham, men kan han gå ned? Nej, det gør han lige, hvis Snot Apen har ikke længere noget liv tilbage. Vi står midt i hende, får godt 2 mand nok op. Hvad dog lige op i luften, han har flash klar, han flash ud, men mens... Double så kill til Lee Sin. Og se nu der, hvor langsomt det går med det damage, der engang. Kassadin har ingenting at skulle have sagt i de her fights endnu. Tristana har ingenting at skulle have sagt i de her fights endnu. En rigtig røvtur for Box Vipers lige pt. Der er alt for meget scaling fra deres carries, og alt for lidt impact fra deres early game champions. Så
surt show for dem lige nu, og det bliver bare endnu mere uphill battle, de kommer til at spille efter. Jeg er faktisk rigtig meget imod, at de overhovedet tager den her, for jeg kan ikke forstå, når man spiller en 1-3-1 komp, at man tager en fight med lige antal numre. Det er ikke det, du skal spille efter, når du spiller efter en 1-3-1. Du skal spille efter den overtalssituation, du skal spille efter. Stak, for dårligt, han er ikke noget flash at sige på, at komme med kick. Det er næsten synd at se det her, fordi de spiller en early game komp, de vil gerne foran tidlig, og det får de bare ikke lov til. Og nu er Kassen i det stadie, hvor han er sådan lidt semi-useless, som du siger. Han skader bare ikke særlig meget lige nu. Og det er bare ikke her, de skal tage fights, de skulle have sørget for, at de kommer meget tidligere foran med Patholes. Patholes, de har nogle gode cocoons, og det... Nu er det næsten bare for sent. Det er 5.000 gold lead, der er på 14 minutter. Det er rigtig, ja. rigtig meget. 15 minutter. Det ligner virkelig, at det kommer til at blive nogle ekstremt hurtige kampe, der kommer ud her engang. Good Game eSport, de kører sgu bare på automatikken. Det gør ikke så meget, der går nogle kills over til modstanderne, fordi de har styr på deres makro, de ved, hvad der de spiller efter. De skal bare have priority til at gå ind, og så få de her turret med. Kan det være, der kommer en engage nu? Kan det være, der kommer en engage på Wisdom? Det er du ret i. Wisdom har flashklar, men altså ikke. Og en unbreakable will, hvad han så lige... Okay, tre mand over på Seaboy midt inde i det hele. Der er altså også en snot af dem på Atio, men Atio, han kan næsten one on one snot af dem. Riskunden vil gerne ind og nar flash, men gerne leder til snot af dem måske. Fænderen får et ignite, hedder det ikke. En hook ind på Riskunden. Åh, jeg tror måske ikke, at det skal noget Seaboy. Han kommer ind med en ward jump, han bliver nødt til flash igen. Det var meget defensivt, jeg tror, det er rigtig valg at gøre. Men hold da op et knock-up, som viste, om han får af de her games. Ja, altså, det er jo ham, de går efter, fordi det, altså, det er Sea Monkey Kill. Og så kan man drage en analogi over til Snotdag ved navnet igen der engang. Men altså, det er bare det første target, de ser, de kan komme i nærheden af. Det er jo ikke uhensigtsmæssigt, eller det er uhensigtsmæssigt, at det er ikon, de kommer i nærheden af. Fordi hvordan slår du en Alistar ihjel, før der er nogen, der kommer og assisterer ham? Det kan du ikke. Ikke hvis de står rigtigt på Good Game eSport side. Altså, de vælger at bruge alle deres værktøjer på de forkerte targets. Og hvis ikke du kan burst nogle af de rigtige targets, jamen, surt show. Altså, lige sendt 5-0, og han sidder på en Yumus Ghostblade. Det er jo bare spitting in the face. Ja, det er næsten et rent disrespect, bare lige at købe en Yumus Ghostblade, og bare lige vise, at man er det bedre. Men altså også, prøv at se, det er 16 minutter i gamet, de har alle undtagen midt. Indertag også. De er, min hovedregning må lige sige, 7.000 guld foran. Der er næsten ikke noget, der kan gå galt nu. Det skal være, at de laver en underlig tower drive, fordi de laver for en meget greedy Baron play. Fordi hvis de bare spiller det her Karma Collected, går efter aggressive plays, når de alle sammen er der, før Boxfibers er der, så burde det her game næsten allerede sidde i skabet. De burde jo kunne køre den på automatpilot, spille efter deres pick composition her engang, spille efter deres Ash Arrows. Ash, til gengæld, R2 går meget ud i sidelane alene. Det kan være en åbning for Box Vipers måske i det her game. Men Vision bliver lige så stille kørt længere og længere frem fra Good Game eSports side, at de får klæret ud i rigtig fornemt faktisk i Red Side Jungle fra Box Vipers side. Nej, stak. Så kommer en arrow ind på ham, men han får så lige godt buster shot ind på den danske Dyrus. Yes, men vi ser igen, som du nævnte tidligere, de er så aggressive, der kommer faktisk en game på Fett, lige nu Fett, han har ikke flaske, han bliver kigget tilbage. Det er flot at se her. Gik den lige syndrome lige igennem, gik den lige igennem Fred, der engang, okay, det ved jeg ikke, det kan også være lige meget. Det er faktisk ikke, hvorfor den ikke skrømme. Det så ikke, men som jeg vil sige, GGE, de ved, hvornår de skal være aggressive, og de er det på den rigtige tidspunkt, og de gør det på en rigtig måde. Det er altså bare der, hvor de er meget bedre end de lidt lavere hold og bundholdene, fordi man kan simpelthen se, det er kalkuleret aggression, der er. Der kommer en gate ind fra Leffen. Leffen kan altså pludselig skubbe den danske Darius tilbage. Nej. Der kommer en gate ind, to man nok op igen, snot af dem, og Patholden er måske langt ud af skide, som man kan sige. Patholden han hopper op i luft, men han hopper altså direkte ned tilbage i Priskunden. Priskunden han vælger så at gå aggressive ind over på den anden side af muren. Patholden kan måske lige præcis slippe ud, der kommer snot af dem ind, snot af dem, skader faktisk. Okay, der kommer en hook ind, og ignite. Ekosen får Priskunden til at gå ned. Det er altid noget der, det er faktisk en for en, og de får alligevel shutdown. Ja, shutdown, det gør de ikke. Men de får alligevel okay med penge. Tænker jeg så går en midtower ned, og det betyder så, at der er et nøgent inhibitor, man skal sige på den. Der kommer en gate ind, det er meget, meget kæftigt og sådan noget. Dem, der er kick over, og BAM! Nej. Så bliver snot af dem bare sparket i ansigtet. Yes. Knockdown. Ui, Seaboy, han skyler på. Nej, hvad fanden sker der her, Seaboy? Ind på Ekosund. Ja, de kan ikke engang få ham. Seaboy, han er altså for god til det her spil. 8-0-1 lige siden. Han behøver kun at have den ene assist der engang, og det er det eneste teamplay, han gider at yde på det her map her indtil videre. Han er gået solo queue, og hold nu op på hard carrier. Han
for hans team lige pt. Og det er jo lidt ironisk, at Bart Holdi han sidder med det her SKT skin på i dag. Det bliver altså ikke kun i LCK, de får lov til at tabe i dag, sådan som det ser ud til. De får også lov til at få lidt flair på deres skin i form af losing for Bugs Vibe på side af, sådan som det ser ud lige nu. Og der skal nogle mirakler til, som du nævnte før. Ja, det skal der godt nok, fordi selvom det der måske var en lidt ukoordineret teamfight, jamen så kom GG jo alligevel ud på den gode side, at de fik et tower, de fik en for end, og så, altså Seaboy han stylede bare til sidst, det var ikke en del teamfighten, det var bare Seaboys liv. Ja, og det ja. Betyder altså, det er en Inhibitor, de går ned hurtigt, fordi der er ikke noget wave clear, der er ikke noget, de gør mod Wisdom som Gages, og dem har han lavet mange gode af. Der kommer en arrow, der ikke rammer, men det går nok. Cooldown på den lige nu, den er så kun. Der kommer en gate ind på Wisdom, der kommer også Seismic Shop, og der kommer kick ind. Fedt, han kommer tilbage, der han dør så også rigtig hurtigt. Hold op, der er meget damage, det er svært at kommentere, når de bare springer i luften. Det går simpelthen så stærkt. Der er ikke noget at gøre. De kan ikke gøre noget spids, fordi de er engaged, der er intet modsvar. De har hverken disengaged, de har ingen wave clear. Og derfor kan Wisdom bare blive ved med at være en mand. Wisdom, han er faktisk, og prøv Wisdom, så går han ind på Snotdam. Snotdam har flash, ikke endnu. Han er heller ikke altid klar, og derfor så går han simpelthen ned til 20. Stakkes. Ej, de rammer også bare det hele. Og nu går Leffen også ned. Nej, det er ikke rart at se på det her. Bartoli Køjsen siger også ned. Måske, T-Boy. Jo, man, der kommer en gate på Wisdom. Uha, Wisdom er midt ind i det hele. Han vil gerne have, at Ekos går ned, men han kan svare ud ind i basen. Og 20 er altså bare mandig. De kommer for ikke engang lov til at gå ud af deres baser, det er vi kun 20. i gamet. Briskund, ui, godt stop, Brøs. Kan det måske være Pike for at køre? Nej, fordi Seaboy er mand og skal ind foran. Jamen, det er jo næsten synd at sige det, der kommer så muren ind her fra Briskund, og Briskund vil gerne lige have fedt ned. Han har måske ikke helt mand. Oh, det har han alligevel, og der kommer Luden til Ekos Bok. Det er jo blodbad, det her. Det er, stop it. Jeg kan ikke holde til det. Ej, Bugs Vibe, jeg skal ikke holde til det her. Ej, jeg siger fuld med til hver gang. Ej, han kommer ind med en lækkert kæde på Seaboy. Hold kæft, hvor er det bare. Det ser lejende lidt ud. For endnu et tremandsknok op for Wisdom. Altså det er, hvis man er lige sinde og Alistar-fan, så er det det her game, man skal se. Fordi det viser altså bare, hvordan man spiller det her to champion. Leffen vil gerne ind, og man ikke engang har lov til at ramme ulti. Og der er det så DG. Til GGE. GGE, ja lige præcis. Der står 3-17 i den sidste score her på boardet. Hold nu kæft, mand. De får det til at se pisse let ud, og de får faktisk formået at slå, hvad skal man sige, afslutningen på den her, eller hvad skal man sige, prøv, nu skal jeg lige være med igen her gang. Tempoet på den her kamp, den blev afgjort hurtigere end sidste kamp. Den var på 22,5 minutter. Den her gang er det kun på 21 minutter, at de faktisk vinder det her game. Er det korteste game? Ja, jeg tror helt seriøst, det er det korteste game, vi har haft i LCD. Så den bootcamp, som Bugs Vipers de har haft her i den her weekend, hvis jeg ikke tager fejl. Jeg kan ikke se payoffet endnu, i hvert fald. Problemet er bare, det kan være, det er meget fedt, at de er på en bootcamp og sørger for, at de spiller godt sammen. Men hvis de bliver ved med at spille det samme i midlane hele tiden, så er Bugs Vipers altså bare en af de nemmeste hold at spille imod. Fordi så kan man altid regne med, at der er en assassin i midt. Fedt, hvad gør vi mod Assassins? Vi putter en top lane ind, som har en trilliard HP. Poppy kan stoppe en Gates med en stopper V. Sørg for, at det bare ikke kan ske det her med, at der bliver hurtigt et eller andet, der bliver sprunget i luften i en teamfight. Alistar i botlane. Gragas i botlane. You get the idea. Derfor kan Box Vipers, hvis de ikke ændrer det her med, at det kun er Assassins i midtlane, så ser vi bare det her i hvert game næsten, hvor de spiller mod en af de bedre hold. Ja, det må sige, der var klasseforskel i dag, så Bugs Vipers stadigvæk ligger lige på efter i dag på de her 3 point, og hvad hedder det, Good Game eSport, de rykker så op på 10 point og lægger noget afstand mellem dem selv og så Hobro Vikings. Det betyder, at de cementerer for nu den her top 4, som det er folk sikkert efter. Til folk derude, der faktisk ikke ved det, så er det jo sådan, at præmiefordelingen, den sker også baseret på, hvilken placering du får i løbet af ligaen. Ikke sikker på, om du var opmærksom på det, Kalle, men det vil sige, at hvis du får førstepladsen i ligaen, så får du altså en del af præmiepuljen fordelt ud der, og så er der en præmiesum, som man så også specifikt spiller efter, når man kommer ud i playoffs. Så der er jo stadigvæk en masse penge at hente her i den her del af splittet, og lige pt. Så ligger den rigtig, rigtig tæt i toppen faktisk. Hvad er det? 10 point til Good Game eSport, 12 point til både Wicked Gaming og 11 point til Singularity. Det er altså, det kan næsten ikke blive tættere der. Det er jo, skal vi have en EU LCS afslutning med sådan 10.000 tiebreakers? Det er næsten lige bare,
Det er det, vi kan ja, være ude det, i. Ja, det er altså lige, fordi vi kører splittet, som vi gør, så kan der selvfølgelig ikke komme tiebreakers ind, fordi der vil altid være indbyrdes kampe i forhold til de her hold her engang. Så hvis de lander på lige point, så bliver det indbyrdes kampe. Men derfor så er det stadigvæk spændende at se, hvor godt de matcher hinanden i forhold til point, og så er det altså bare dem, der er bedst på dagen, der ligesom får lov til at trække pointene hjem. Og der kan nogle af de tidligere matchups jo give en enorm fordel til de givne hold, hvis de har været vågne på dagen. Og der, ja... Jeg ser det jo godt ud for Good Game eSport, hvis de kommer op og tager Copenhagen Flames, men ikke så godt ud, hvis de kigger på Singularity. Jeg synes også, at Vicky her, GG, de kan altså være et virkelig, virkelig godt hold, fordi det gør, at Box Fibers er en af bundenholdene, de har nogle struggles med, for eksempel, som du siger, det samme i midtlane hele tiden, men GG viste sig, at det her game, de ved, hvad de laver, og de ved, hvordan man gør det. Det gør de helt sikkert, og det er også en af dem, man umiddelbart vil sætte som contender fra starten af spillet, når man har kigget på dem udefra ind. Nu har de fået en toplaner ind i den danske Darius. Vi fik ikke set enormt meget til ham. Det blev et snowball så rigtig hurtigt. Det bliver spændende at se, hvad han kommer til at bidrage med i de senere kampe. Jeg ved, de skal har de nogle topkampe tilbage, det kan vi se. De skal spille mod Horsens, så skal de spille mod Hobro, så de kan faktisk selv komme ind og afgøre det skæbne mod Hobro, hvis ikke at de ikke smider point mod Horsens, så burde den være rimelig cementeret den vej hjem. Ja, noget vi skal have gjort til gengæld efter den her series engang, selvom jeg synes, det er måske lidt en formalitet, tror jeg, at vi skal have kåret en MVP for den her series engang. Jeg vil lade dig tage den ud fra det her game her og vurdere, hvem du synes, der skulle have den. Så nu var jeg ikke så meget med i game 1, fordi... Ritoguderen de valgte, det skulle jeg ikke være, men game 2 til gengæld, Wisdom og Seaboy, de spillede godt nok begge to, vi kan godt, Wisdom han fik, jamen jeg ved ikke hvor mange 3 man knock op, så Seaboy han spillede bare som en liste, som en decideret gud her til sidst, det var jo næsten også styling vi så, men jeg ved ikke, jeg er umiddelbart, så tror jeg Seaboy, jeg ved ikke, hvad tænker du? Jeg er fuldstændig enig faktisk. Jeg synes, den er helt klar og entydig i de her games engang. Seaboy, han kom bagud til first blood, gav han væk i første game, men efterfølgende så kom han stadigvæk foran på farm. Han havde den bedre parting. Han slog hans opponent fuldstændig ud af banen. Altså, han var ligeglad med, om han kom bagud på kills, fordi han kunne altid indhente det på bedre parting. Han var meget intelligent med, hvordan han kom rundt på mappet, og så spillede han bare efter de win conditions, som de skulle spille efter. Selvfølgelig er det rigtig godt holdarbejde, men når man går 10-0-3 på Lee Sin, eller jeg ved fandme ikke, hvad han sluttede på, med Jonas Ghostblade. 10-0-5. Ja, 10-0-5, there you go, ikke også? Altså, that's just, you gotta reward the balls, man. You gotta reward the balls. Så jeg vil helt sikkert sige, at det bliver Seaboy, der render afsted med den her MVP-vote for jer. Så er det det, vi gør. Er det ikke bare det, vi gør? Og det vi til gør. Alle jer, der har set med derude for i aften her gang, så blev det jo faktisk måske den hurtigste series, vi har set. Men tingene spidser altså stadigvæk til. Som sagt, så er der penge at spille for de her top 4 her engang. Og det nederste, det er heller ikke afgjort. Lige pt. Så ligger det måske mest mellem Serpent Gaming og Box Vipers i forhold til hvem, der får den her nedrykningsposition. Det skal også blive spændende at se. Men vi håber, I har lyst til at tune ind igen. Det har i hvert fald været en fornøjelse i aften. Og så må I sgu bare have det godt, til vi ses igen på søndag forhåbentlig. Yes, I did it all for love. Oh, they say fools believe in it.